Ja, det er live nu. Ja, det kan jeg da se. Hvad er nu, jeg spillet for? Nu ringer uret også. Perfekt. Skal vi lige, skal vi ikke lige varme op med bare lige at spille nogle ranked kampe og jo. Altså os to. Jo. Lad os gøre det. Competitive play, ranked playlist disabled during off season. Det kan man ikke. Jamen, så må vi jo spille casual, jo. Hej Dane. Hej Dane. Og tak for dit resub sidste gang. 4 måneder. Det er sgu rimelig cool, må jeg sige. Mamma! Den kommer lidt ned mod os. Jeg kan ikke huske knapperne. Jeg kan ikke. Jeg lægger mig ud til siden. Det kan jeg godt. Sådan prøver jeg. Du har din controller i, ikke? Jo. Ja, vi skal lige i gang, ikke? Jeg trykker på boost-knappen, i stedet for hop-knappen før. Så langt. Er det mig, der kører? Ja, du kører. Jeg trøner afsted med penge ud af bagenden. Ej, jeg ramte den ikke. Jeg skal lige øve mig det derude. Han er meget god, ham der. Han tør med røv. Fint nogensinde. Jeg så i dag, at Iran kræver nogle eksiliraner udledninger, så jeg var lidt i tvivl om, hvor lang tid den her bilen var, inden du, der er et eller andet fly, der samler dig op og tager dig til et eller andet iransk black site. Jeg er ikke dum nok, at hvis jeg var med til at... I den organisation, der var med til at terrorgribe Iran, vil jeg ikke sige, at jeg er en del af den organisation. I kæmpe spader, hvorfor siger du det? Ja, jeg er med med ISIS. Ja, sorry, det er min. Jeg havde den overhovedet ikke. Se, om jeg rammer ind i den her. Jeg kan prøve at sætte på den. Ja. Han torkser måske. Han ved, hvad han laver. Ja, han der. Turns out, knew exactly what he was doing. Jeg er lagt. Han var hurtigt, ja. Hvad lavede? Første rigtige Volvo-røring. Har du den der streg mål bag? Jeg kører på den der. Ja. Den snod mig. Jeg kan ikke nå den. Jeg prøver at løbe mig der. Vi varmer bare op, ikke? Ja. Altså, han er langt bedre end vi er. End jeg er. Det er godt bedre end jeg er. Det er den der. Ej, jeg fik den ikke over. Så jeg kunne lave et lille fræk nu. Her mod. Kun bare fordi det er en seriøs musik ud på den. Bare kør igen, hvis det. Jeg har ikke nogen bus. Så har jeg den der. Wow! Ikke så godt. Jeg er ikke helt, vil jeg sige. Aha. Sådan. Nej. Turns out he knew exactly what he was doing. Wow! Yeah! Sådan!
Det kunne jeg sagt have fucket op, den der. Du har rigtig godt. Så skal jeg. Hey folkens, men ikke er Niels, som ikke er Niels, men sikkert lige så sej. Hej, nice creep. Ja. Jeg skal nok kigge på det der, du skrev med flatter. Jeg er bare lidt i tvivl om, hvor mange forskellige varianter, vi skulle begynde at bevæge os ud i med det der... Hvordan folk kunne finde med at penge. Jeg vil ikke så undgå dig. Ah. Han skulle afsted. Turns out. Og lavet. Det var en vild redning, hvad jeg skal sige. Det var sgu meget godt. Det skulle være et vildt selvmål, der lige lavede der. Var det dig, der scorede? Nej, men han snyede mig. Jeg får op i luften her. Nej, det gør måske ikke. Du har... Nu har mistet jeg forbindelse. Det gør jeg også. Det gør jeg også. Det er ikke rødt op i vores router med den bænke. Tak, Astrup Spætter. Prøver vi ud. Connection to the game timer. Hvad er den her? Version mismatch. Please get the latest version of the game. Er lige kom, lige sikkert lige kommet en opdatering til den. Det er mærkeligt, men det kan du gøre. Prøv lige at gå ud og se... Men din... Download du din nok, ikke også? Men det var mærkeligt, fordi... Min, der står update queue der nu. De spiller jo samme... De må have spillet på samme update, som vi gjorde jo. Ja, det er den. Der sker ikke en skid. Jeg læste min i gang med at downloade det. Den er, det er trykken min stor. Min går ikke i gang med at downloade det. Okay. Det mærker jeg. Men altså, der er internet her, fordi at, jeg kan stadig se vores stream på skærmen herover. Ja, men det var fordi den skulle opdateres. Der kom vi op til 1,4 GB. Men hvorfor går den ikke i gang? Der står bare starting, uden at den starter. Jeg tror, det er mig, der bruger alt. Nu kommer den. Nu kommer den. Nu skal vi til del. Men det går ikke for hurtigt. Jamen jeg er også i gang med det. Min bor på max på 14. Okay. Kunne allerede ned af. Det er meget sjovt, fordi det er et iransk black site, ikke? Ja. Det er vel bare et sted i Iran, hvor menneskerettighederne heller ikke gælder. Det er nok det samme sted, som ja. Jeg er. Ja. Det er den black side. Det er lige derovre. Lige hen om hjørnet. Lige ryg. Du går ind igennem sådan en, der ligger sådan en bagerbutik. Så går du ind igennem hjørnet, så ind i baglokalet, så er der sådan en sorturkammer. Ja. Det er live fjernsyn. Det er ærligt, jeg ser. Det var jo noget mis, altså, badass Irak har gjort Irak. Altså det der med Saddam Hussein. Hvor han sad, den der møde, de har 1980 eller 79, hvor han overtager fuldstændig kontrollen i Irak. Hvor han samler hele Baath-partiet. Med en cigar, og så råber han navne op på de folk, der skal ud bagved, som har prøvet at forråde ham. Man kan bare se folk bare råber op og altså, lovpris ham samtidig med, og så tager han bare ud bagved, og så bliver det bare skudt. Og det er bare den bedste måde at gøre det på, jo. For det er ikke nogen, der fucker med dig. Showmanship. Ja, det er sådan, jeg har så meget magt, at jeg gør det live fjernsyn lige nu. Med en cigar i kæften, læner mig tilbage, og råber navnene op. Og hvis jeg kan se, at nogen af jer, er i gang med at sige, at det er forkert, at det begynder at protestere, så kommer jeg også med ud. Det er bedre, end Don Corleone kunne gøre det. Det er fantastisk. Det her, det er true power. True power. We just dig out. Swinging. Ja, ja, ja. Nå, jeg har 1,5 minut tilbage af den her, siger den. Jeg har 3 minutter og 5 sekunder. Oh damn! Shit, min er gået helt... Du har overtaget det hele. Jeg har overtaget bandwidth nu. Jeg er gået ned på 4. Bandwidth thief. Ja, jeg tænker, vil du være, at det er værre end hvide mænd?
mørkere mænd. altså, hvor meget de undertrykker kvinder eller menneskerettigheder og alt det her ting. Jeg stoler mest på hvide mænd. Gennemsnitlig, altså... Det er kun dig, der kan sige det. Jeg kan det men det er rigtigt, det. Fordi jeg så du Last Week Tonight. Har du sådan en ny afsnit af Last Week Tonight? Nej. Jamen, det er fordi, dem der skal moderere vores Instagram og Facebook, det er folk i Indien. Det er mænd i Indien, det kigger, når det bliver flagget, eller dem der kigger hjem, er det for meget eller for lidt. De har et helt andet menneskesyn. Ja. Også på kvinder, nedladende syn på kvinder, end vi har jo. De er bange på bryster og røv og sådan noget, når de kan lide lidt mere end os. De er værre end hvide mænd. Gennemsnitlige hvide mænd bedre. Du sætter mig i en svær situation her. Nej, men det er rigtigt nok. Det er fuldstændig rigtigt. Ja, altså. Det er da lidt mærkeligt, at man sætter folk fra steder, hvor du ved, der er sådan dokumenteret er et helt andet syn på ligestilling imellem kønnene og sådan noget, at man sætter dem til at moderere sådan nogle ting. Altså hvor at der bare er sådan åbenlyse voldtægter i busser og sådan noget. Ja, ja, det virker ikke som et sted, at de skal moderere min Facebook-chat, tænker jeg. Og det er ret generaliserende sagt, men altså... Hvis man skal generalisere, så er mørkere mænd værre end hvidere mænd. Hvide mænd, jeg stoler bare på en hvid mand, nu er det bare en lille smule mørkere. Hvis vi kan gætte på... Ja, jeg vil så sige... Jeg er nødt til som hvid mand her at sige, det handler nok mere om kulturerne i de lande, hvor de mennesker bor, mere end det handler om deres hudfarve. 100%. Det er det, jeg mener. Det er jo ikke Harry Reyes, vi snakker om her. Nej, jeg mener 100%, men når man siger, så med min tilfældig mørk mand bor højst sandsynligt i land, hvor der er rigtig mange mørke mennesker. Det er rigtig nok en god sag. Jeg siger bare statistik. Hvorfor skal man gå imod statistik? Det irriterer mig bare. Det er bare en ting, det er værre end hvide mænd. Det er mørkere end mænd. Og velkommen til den her fantastiske samtale. Creep, ham der sidder lige over for mig her, det er Masoud Vahidi. En rigtig dejlig stand-up komiker og provokatør. Så jeg skal lige have trøjen af. Nu fik jeg det varmt lige pludselig. Jeg elsker bare, du... Vi kan se, du er enig, men du ved godt, det er svært for dig at sige det højt. Jeg ser, hvad du mener. Du har ret, jeg er bedre end dig, Masoud. Det er det, du har lyst til at sige, men det er ikke det, jeg prøver at sige. Det handler noget med kultur at gøre. Har du fået hentet det ned endnu? Ja, jeg er klar. Jeg er indvejlet dig lige så. Men ja, god mandag, ja. Rigtig god mandag. Den her mandag var så stille og rolig, inden du kom på kontoret, Masoud. Har det været lonely i dag på kontoret, eller? Sara fra Comedy Tour har været her, altid har Mads Holm været her, men altid har det faktisk været... Det er lige det, at man ikke kan spille competitive uden for season. Nå. Vi kører en double igen. Fedt. For helvede, Marcel. Det kan måske blive en bedt i dag, det her, det skal vi lige arbejde på. Jeg mangler stadig at skrive to af de striber, jeg skal skrive i dag. Jeg har skrevet to ud af de fire, jeg skulle skrive. Jeg kan simpelthen ikke. Jeg hader at skrive om mandagen. Jeg er fucking nederen. Hvordan skal det være fast i morgen? Der sker aldrig noget sådan om mandagen, eller hen over weekenden. Hvorfor sker der ikke noget? Det var virkelig sjovt, det spang. Ja, det var sjovt. Det var irriterende. Har folk i chatten set det nye tæt på sandheden? Absolut. Der sker ikke noget, vi holder bare her. Vi holder bare stille. Alle er ready. Rip. Rip. Skal vi hoppe ud? Ja, jeg tror det er godt nok. Report server. Gør jeg lige. Jeg kan ikke engang tage leave match. Okay. Nå, nu kan jeg. Nu starter vi. Den er mærkeligt. Men er det ikke kun én spiller der? Nej, det har fået en spiller mere. Ja. Julio. Vi skal frem. Wow, Nelly. Hold da. Jeg har den. Kom ind over. Vi bare tager den. Uuuuh. Uæh!
The champs are back. Yeah. Champs are back. Hvor på kæden den? Woo, baby! Jeg var til dig, X-Corp. Nu er der ingen, der hoppede ud. Svin. Kør. Ej, sult for helvede, skal køre. Jamen, det er fordi min kurve var hoppet ud. Ej, virk. Vi ser, hvad der sker. Lad os presse på. Jeg ramte næsten. Jeg kan ikke nå den. Det er fint. Vi skal lige have spænding. Vi har den her. Vi har den her. Ja, vi har den. Vi har den. Vi har den. Det er mig, der var helt... Jeg er enig på aften, vi har. Hvad er du enig i? Det med sorte og hvide, eller hvad? Jeg snakker om igen meget gennemsnit. Ja, ja. Ja, det er utroligt, at der skal være så meget fokus på hvide mænd, hva'? Pludselig så er det bare fordi, vi har haft magten i alle de år, og så er det, det også, der skal stå for skud. Lige nøjagtigt, altså, jeg siger bare det. Så er vi pludselig the bad guys. En verdenskrig eller to, og så er det bare det hvide fyre, det er forkert. Ej, sorry. Lad os se. Kan jeg bakke den her? Det kunne jeg ikke. Jeg er mål. Jeg ved ikke, hvad de har gang i. Jeg ser lige, hvad der sker. Hard. No problemo. Det er that ball. Der er en 0 boost. Jeg har den. Den kommer ind foran målet. Oh shit. Han misser den. Nej, han sagde ikke, den er over. Sådan. Vi har den her. Ah. Jamen, Den er over. Det var lidt min skyld, det må jeg sige. Det er fedt, vi skal bare spænde i det her kamp her. Nej, med X-Core om at ønske en god aften. Det er altså værd. Hej, X-Core. Er der nogen af jer, der skal være med til at spille i dag? Det er meget offensivt. Det er med. Ja, han er ikke. Han skal forbi. He shoots and... I got score. I got this shit. Det har målet. Så er der ikke noget skud, desværre. Men jeg kan da scissor kick den ud. Lad os se, om jeg kan få den her boost herover. Det gør jeg godt. Ui! Jeg har mål. Godt lavet. Kom lige til dig. Jeg misser den. Mål. For quick. Shit, man. Vi skal blive med at presse på, de svin. Filthy. Jeg kommer ind over, desværre. Er du glad? Ej, jeg er ude. Det er sådan, jeg dør. Er du glad? Ej, så er det mål! Ah! Damn. Det er fint. Hvad lavede jeg her målet? Yeah. Jeg har den. Jeg misser igen. Ui! Læg op til dig selv! Ja. Calculated. Masturbation. Ja. Astrobation. Ja, astrobation. Han lægger den op til sig selv. Gør det selv hele vejen. Uden hjælp fra sin partner. Kom her, vi har spillet den der måde. Oi. Kom ind. Kom ind i spillet. Sorry. Jeg got this. Godt. I got this. Den var jeg rigtig glad for, den her. Okay. Jeg
Jeg er lige ved at fuck det hele op. Nå, hvad sker der? Jamen, jeg var bare ved at røve ud af spillet på en eller anden måde. Jeg fik først sort skærm, og så Nå, er det tilbage? Så røg den ud på skruet, og jeg er tilbage igen. Okay. Men det er godt at se, at du har den. Jeg har mål. Jeg har den der. Han kommer ned mod vores mål. Jeg er ikke i nærheden af den. Han misser. Han misser. Så. Prøv bare at få den ned af mod den. Ja, jeg er ind over. Ah. Jeg tager målet. Jeg er imod det nu. Godt lavet. Vi kommer op. Det er rigtig godt nok. PUBG via mobilen. Det kommer nok ikke til at ske. Nej. Jeg har spillet den faktisk nogle gange, men jeg ved Talbot er også fuldstændig vild med det. Ja. Efter at se at spille PUBG er jeg blevet mega afhængig af det. Det er også fordi du har set at sukke så meget, at du tænker, skal vi tage en rematch mod dem? Ja, lad os gøre det. Tænker, det kan jeg sgu også gøre det der. Du har ingen PC. Okay. Har du en PlayStation eller andet? Så kan man jo spille Rocket League. Spille Rocket League med os. Tak, Xbox. Den er lang tid om at se god på de her kampe. Jeg vil gerne spille på busstoppen, men jeg er lige der. Fuld kontrol. No problemo. Ej, jeg misser den der. Altså, ikke helt skarpe i de små ting. Okay. Shit! Jeg stod helt forkert placeret i forhold til målet. Jeg troede, jeg var et andet sted. Sorry. Jeg har en Xbox One, hvis den har Rocket League, så... De har også... Godt lavet. Boom. Ej, jeg fik ikke boost, mand. Øj, jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg kunne jo trykke op i luften, jeg kunne ikke nå at vinde mig om der. Nu var det så major-finale i går, nej, jeg fik desværre ikke set. Det ville virkelig gerne se. Det var sgu meget godt gået, at de vandt den der. Han er meget god rundt der. Han dribler godt. Jeg blev snydt. Ja, det gør jeg. Ej, det er ikke fedt at se live, XK. Hvis du altså så det. Jeg har den. Skal vi lige tage den her med syv? Ja. Har du den der? Godt. Så. Lille lop. Det er... It's all you, den her kamp her. Vind den her. Der er en over. Den røg den over! Perfekt! Fucket op. Blocked. Jeg er inde i målet. Han kommer ind til dig der. Den bag dig. Blok. I har en eller anden grund til begge to derude. Jeg er inde over. Se den. Den når den før mig, desværre. Jeg er inde i målet. Vi får lidt hævet. Ja, de er ret gode. Meget gode. Det var næsten kedeligt så overlegent, som Astralis spillede. Men det er altid så fedt at se CS på så højt niveau. Ja. Ja, det er fucking vildt. Jeg er så imponeret over det der med, at de bare skal se en enkelt pixel, der afviger fra det, de er vant til at se. Så høvler de bare et skud afsted. Det er for vildt. Det går så hurtigt.
Hvad laver de vægtet denne? Nej. Ej, hvor er jeg står lige nu. Satans. Nej. Okay, det er et comeback. Ja, nu skal vi lige. Der er stadigvæk 3 minutter igen. Der er kun spillet 2 minutter den her kamp. Shit. Du kører. Nu tager vi den. Champs are back. Hvad er det? Så må vi lidt bedre end Talbot og Stjernholm. Åh, sikke en dribler. Fucking fire, det kan jeg ikke nå. Ah. Så gør han det. Shit. Så meget vi gør så gode. Haha. Jeg må det. Ja, sådan noget langs linjen. Åh, de søger noget mod deres eget mål. De er bedre i luften, end vi er, må man sige. Jeg har mål her. Godt lavet. Jeg går ind over faktisk også. Åh! Oh! Shit, man. Den. Han er dribler den meget. Shit! Det var sgu godt lavet, der. Okay. Så lidt flere kan få adgang til det. Hvem du skal, ved du, hvem der skal caste Blast Pro i tv? Nu. No. Ja, sikkert. Er det ikke jern? Det er vel jern. Er det en dansk turnering, eller hvad? Eller? Ja, det er de firma, der står bag Astralis. Refresh, som står på Blast Pro. Okay. Men det er i Istanbul. Den her gang, tror jeg. Jeg har ikke set. Er det på Zulu, det bliver vist? Det er måske ikke gerne. Jeg ved ikke, om han har en aftale med DR. Kom så! Ej! Det var en enkelt mål, selv som om det er en sejr. Ja. Der bliver jagtet helt vildt af den ene hernede. Ja, yeah, kør på den. Der er ingen mere boost tilbage. Det bliver fucket så grufuldt, mand. Ja, jeg snød den, fordi jeg troede, jeg ville ramme bolden, men det gør jeg slet ikke. Fake. Bang. Faker den bare. Satans! Hvem var? Det er rigtigt, Majoren blev vist på DR3. Der var Jan, der castede. Jeg troede bare, han var caster på alt, der havde noget med... Sådan! Alt, der havde noget med CS at gøre. Ja tak! Godt lavet. Vi fik et mål. Jeg har vundet. Ej, jeg glemte at skrive peace practice. Altså kommentator. Ja! Yes! Godt lavet. We are the champions. Jeg synger stadig i den her finale. Dem, der snakker over kampen. Som ikke er din kæreste. Det er sjovt, hvad skriver du på? Fantastisk. Dem du snakker over på. Yeah, yeah. Og så får man noget experience her. Vi gider ikke rematch, vel? Nej.
Det kan vi nu rematche vi nu alligevel, eller hvad? Jeg trykker bare ready. Jeg trykker også bare ready, jeg trykker ikke på rematch. Det gør heller ikke. Nå, vi har ikke, der er nogen. Jo, den ene er der. Den ene, samme. Men den anden hopper ud jo. Okay. Så jeg ved ikke. Hvorfor skal du altid tvinge ud i at sige, at vi skal have en eller anden snak, som er dybt racistisk? Bare hvordan det ser ud i ansigtet. Ja, bare hvordan det ser ud. Hvordan? Ej, jeg ved ikke, hvordan jeg skal håndtere det her. Din øjne squinter. Du smiler og ved godt. Jeg mener, du har ret. Noget af det, jeg er ret i. Men, kan man sige det på den måde? Men det er også fordi, du siger det også. Du siger det på den mest racistiske måde, du kan komme på, ikke? Du siger jo ikke, jeg synes, det er problematisk, at vi sætter folk i Indien til at moderere vores Facebook. Du siger, det har noget med deres hudfarve at gøre. Ja, jeg har allerede taget den. Altså, jeg går bare hen til... Langt ud af parken allerede inden... Ja, jeg går hen til konklusionen, som er bare det. Jeg gider ikke faktisk det. Ja. Konklusionen er, at mørke mennesker er værre end hvide mennesker. Bum. Ah. Oh, det ligner ikke, at han er med mere, ham der. Hvem? Ham der, vi spillede mod før. Nå, nej, han er ude. Oh, jeg får lige løftet en over der. Godt kommet. Ja, vi spillede bare ind over. Det er godt helt fikkert. Ej, vi kan godt vinde den her. Den har vi. CR7. Hvorfor skal han hedde CR7 som Cristiano Ronaldo? Det er klat. Alene derfor skal de tage. Ja. Er en af dem, hedder det? Ja, han hedder det foran sit navn. Åh, oh, yes. Væk. Har du den der? Ja, jeg har ikke lavet. Ah, sorry, blev det. Ja. Ah. Ah, så er det også lidt der, så. Fik lige boosten i brønder. Smid den ind over igen. Ej, jeg fik den i går. Fem år. Godt lavet. Fint, du lige fik den væk der. Det var altså tiltrængt. Jeg ved, hvad det skete. Åh, den kommer over. Lige der. Hvad? Up, up and away. Ej. Ej. Har jeg noget boost? Jeg har boost. Jeg er i mål nu. Jeg er mål. Ej, fuck. Ja. Så er der en godt lavet. Selv godt lavet. Fedt pokal, der er i baggrundslandskabet. Nej. Den har vi vundet. Første gang, jeg ser Rocket League. Jamen, den pokal, det er jo vores Rocket League pokal. Du har den så. Og det er jo vandt på, at vi gør Rocket League turnering. Haha, satan. Ej, rammer den helt skidt. Ja, jeg fortsætter bare på den. Vi skal ikke have den der. Jeg har den. Åh, jeg misser den. Fuck.
Så jeg regner med, at han rørte den der. Ja, yeah, Rocket League Champions, Reap. Best of the best. Ja! Og jeg kørte bare på bagsiden der, for at se, om jeg kunne blokere ham, hvis han lader sådan forbi. Prøv at se der. Jeg tænker, hvis han skyder den forbi, så skal jeg lige være der til at tage den. Åh ja. Men ham vandt den ikke. Det lignede bare en kæmpe idiot. Du har. Yes. Vigtigt. Der er mål. Der er mål. Skal du bare videre på den? Ja. Hvorfor det går. Jeg må blokt. Ja. Jeg har den der. Wee! 40. Hvad? Jeg vil lige ramme min numsen. Nej, sådan. Jeg misser. Jeg har mål. Bare fokus på bold. Oh. 13 sekunder. Ja, jeg har mål. Han skyldte lige over mig. Ja, men han gør det godt. GG! Bum! Yeah! And you win! Ja, jeg tror, det var perfekt mål. Og jeg glemmer at dreje rundt der. Ja. Det er rigtigt, vi skal lave vores fejring. Det er godt for hurtigt, det er, man får engang næsten lov til at vise den. Ja, der er ikke lige så meget tid længere, som der var engang. I de gode gamle dage. Det mangler. Til vores rematch. Ja. Bare fordi de var der. Som sagt, hvis der er nogen, der har lyst til at spille med, så siger jeg lige til i chatten. Det er mange sådan provokerende dem, som jeg glemte, hvad spillet hedder. Hvad hedder det der spil med børnene, der valgte dansen? Fortnite. Det er meget fedt. Spil med, børn, der laver dansen. Det er det børn, der laver dansen, ikke? Er det ikke, som går ind i børnehave, så du var alle børn i gang med dans? Hvor ofte er du i en børnehave? Jeg kigger ofte ind i en børnehave, gør du ikke det? Big Killer 09876. Lige nøjagtigt. Jeg tog faktisk en test unge med de unge, den er på TV2, og jeg var 12 år gammel. Jeg havde alle spørgsmål rigtig undet til en 2-18. Det var ret. Ja. Jeg kører. Unge med de unge. Mål. Oi! Kører. Du har også altid været sådan ung med de unge type. Nej, jeg får lige reddet. Ah, du. Jeg misser. Astrup har den der. Han misser den. Jeg går ind over. Jeg prøver at vende rundt og se, hvad der sker. Ui! Ja. Jeg havde ikke set ham komme. Nej, jeg kører hjemme. Big killer. Torch! Oh. Nej, bliver jeg torchet? Ja. Der er gerne med, at jeg torchede ham. What a crazy game. Crazy time to be alive. Du har torchet os. De torcher. Han, den lige over mig. Hvad er lavet? Jeg har mod. Hvad er den? Ja, I got this. Jeg er med på midten. Har den der. Nej, han får blokeret den. Fuck. Jeg kører mod. Ja, jeg kører mod bag dig. Jeg går forbi. Jeg
Ej, jeg blev torset igen. Ja, jeg har den her. Han er i mindst skubt ham væk. Hvad er det sådan med det? Torset ham. Hvor er det ikke ham? Hvad er det i gang? Rammer han skævt. Okay. Så kommer han. Jeg har tumlen frem nu. Jeg har den. Ej, han får lige ramt. Den går på Bimo. Der er den. Nå, der er den. Smadret en af dem. Mads han lå på taget, han havde ingenting at gøre. Godt kommet. Bum! Oh. Så er det den der! I med siden af hovedet der. Boom! Lige ved kronen. The king of the castle. King of the castle. Cool gammel Borat. Det er godt, at jeg ikke er douche længere, for engang var Borat-referencen bare sådan en douchebag på college. Jeg har målet hernede. Det var en lækker redning, det der. Ude i fuld længde, som Oliver Kahn. Det er altid min reference på en god målmand. Selvom han reagerede samtidig med Peter Schmeichel, men du vælger Oliver Kahn stadigvæk. Selvfølgelig. Du giver den ikke den fede polak der. Og der trokker jeg den som Carsten Janker. Det var altså en stor tysker. Ja. Du har 3-0. Big killer, ikke så meget big killer. Har vi den? Går den ind? Han må lige tage den. Jeg har den. Jeg ved bare ham. Worked up. Ui! Mumu! Han. Mimi! Mami! Vi kom begge to. Jeg må. Nej, jeg fører 3-0, jo. Det var lejligt. Ej, det er næsten synd for dem, det der. Ja, publikum, hvad de vil have. Ligger dem på tværs. De vil have et slaughter. Slaughterhouse. Og det er sgu meget godt lavet, det der, var. Ja. Det er næsten synd, at jeg lige skal blokere det. Jeg misser, sorry. Ej, jeg har den så. Så smider jeg ind over. Sådan. Nej! Boom shakalaka! Kom på den! Nej, nej. Prøv at komme hjem. Prøv lige at stoppe den der. Jeg kører ind bag dig imod. Godt lavet. Og torch samtidig. Og torch! I got torch! Sådan! Right here. Er det på samme hold, hvad er deres brugernavn? Hvem snakker du om? Nej, det er mig, der er kronen på jer. Jeg har ikke læst det her i 1000 år. Det er mig, der kører. Boom! Jeg er i gang med at høre onde trash talk, så du det? Nej, hvad skrev du? Det var rigtig uopfindsom. Practice? Nej, det har jeg skrevet. Det skrev jeg allerede i starten, det var spurgt først. Ej, jeg skrev bare, not such a big killer after all. Ooh. Taunting for his name. Hold sekunder tilbage. Ooh. Ui, big killer. Det var lavet. Prøv at se. Det var ret smukt, synes jeg, det mål, han lavede der. Hvem er på samme hold? Ja, er mig og Astrup på samme hold? Ja, det er jo samme hold. Jeg fattede heller ikke, hvorfor jeg det. Husk på det. Det er mig, der er 1991 shower singing runner-up. Eller Nasty Suck, jeg ved ikke, hvad jeg hedder i det her. Du hedder shower? Ja.
og jeg hedder Utva på grund af, det er mit mellemnavn, kan man sige. De tre første, sidste bogstaver mit fornavn, og tre første bogstaver efternavn. Rocket pass tier up, jeg ved ikke engang, hvad det betyder. Jeg er sgu lidt langsom i dag, men hudli hud. Hudli høj. Velkommen til Camilla. Hedder, er det en pige, der hedder Camilla? Ja. Nå, det er det sgu. Vi er jo sådan en kanal, som har både mandlige og kvindelige serier. Også. Okay. Er det bekræftet, din kvinde? Det... Hvordan bekræftet? Whip it out. Jeg tror, man skulle kende hende i forvejen. Eller sådan. Det er fordi, at hun addede mig på Facebook. Nå, okay, gør det. Ja. Og hun er kæreste med en af de andre viewers, vi har også. Nå, hvem er det? Ja. X-Core. Nej, det er ikke X-Core. Great Dane. Nej, heller ikke. Han X-Core slås med. Lord, nej, ikke Lord Nuke. Sealer? Ja. Nej, det er heller ikke Sealer. Det tror jeg ikke. Er det flere, der ser det her overhovedet? Kunne du lyde mere overrasket? Jeg synes, jamen, det er også rigtigt, at Arkanissa er lidt et pigenavn. Hvad har du sagt? Det skulle du på af. Jeg prøvede lige at være venlig, fordi der ikke skete noget. Han der havde ikke nogen marker, ham der. Nå, han gik ud. Sådan. Mik Jak. Ja, det er rigtigt. Okay. Er det ikke bare fordi, han hedder Mikkel Jacobsen? Nu bliver jeg et... Nå, jeg troede, du skrev noget. Det er ikke Mik Jak. Det er ikke Mik Jak, men ham fra hjemmeservice. Jeg handler lige snacks til os. Snacks. Du har ikke noget glas, eller? Nej. Han løber rigtig femset, Astro. Hvad? Du løber rigtig femset. Ja, det er fordi, jeg er bange for at glide i det der tæpper. Ja, lige nok. Det går voksne mennesker jo. Børn, det løber bare, indtil de falder. Jeg har en gammel krop efterhånden, ikke? Ja. Hov, er vi i gang? Ja, vi er ikke særlig. Jeg skal nok tage det. Ui! Shit, mand. Og det her, og jeg har glemt, at den der med færdsmag i. Ja, det er en god blanding. Så er det musk nu. Jeg kører. Woo! Ja. Er mål. Sådan. Jeg elsker færdsmag. Det bliver aldrig gammelt at skrive peace prag. Go. Det er dig, der kører. Ja. Ui! Nå, den røg smidt i vores ende. Ja, jeg sidder fast ved en ude. Vi lader bare smidt på. Det var... Jeg synes, det er synd, at vores serie skal se mig spille mest i tiden. Fuck off. Det må være så frustrerende at se på det her. Og de ser på din skærm? Ja. Det gør de selvfølgelig. Hvorfor gør han det? Hvad? Hvordan kan jeg kramme den der? Vil du have, jeg har den aktivt samme måde, når jeg ser mig selv lige nu? Du synes også, det er forfærdeligt? Ja, jeg synes også, det er. Hvorfor rammer jeg ikke den? Hvorfor rammer han ikke den, tænker jeg også? Åh, oh, no, sorry. Det sucked. Jeg tager mål. Tak, god kold. Jeg har en der. Ja. Fuck. Du er et færdigt mål. Jeg blev tortured her meget. Jeg bruger gerne det der ups der. Det var passivt aggressivt. Sorry. Så er det, hvad han gør, ham der. Cosmic Rat. Godt komme. Jeg holder mig bare lige tilbage her. Ja. Jeg gør mod. Jeg har den så. Jeg kører på den. Fortsætter. Ja. Jeg går ind over. Jeg ved ikke, hvad jeg lavede. Se. Den burde være den nemmeste mål nogensinde. Jeg
pushet ham deroppe. Ja, jeg prøver ham ud. Vi kører ud. Har du det? Jo. Ej, jeg fik den ikke. Sorry. Det er min fejl. Det er styrt, du godt lavet. Jeg fik ikke den rigtige vinkel. En lion bar. Hvad er nu det for noget? Ej, ej. Stop. Hvad? Som en lakridshund. Ja. Ja, ja. Yes, you are indeed. Jeg gider ikke, jeg gør det, tror jeg, min idiot. Jeg er forbi dem. Man skal være ked af dem, altså min medgående dreng. Jeg prøver på den over. Nej, jeg sidder vandet. Jeg har ofte. Jeg har rejst med flyet der. Ej, forladet. Rejst med båd eller færge, så er jeg ofte stedet mis med Superhidi. Det får jeg en kvinde. Mis Superhidi? Mis med Superhidi. Står der på mit boarding pass. Det gerne, vi skulle til England i 2000 med, hvad hedder det? Med ungdomsskolen. Der skulle jeg, så sov jeg op hos pigerne, fordi jeg troede, de troede, jeg var en kvinde. Billetten. Så mit sengeplads, det var pigerne. Det ville jeg sgu ikke stole på med din hudfarve. Ja, det er. Og der vil jeg gerne lige pointere til de seere, der er kommet til senere i streamen. Det er uden for kontekst, du ser det. Men det er også forfærdeligt, for jeg var sådan, jeg var meget usikker af teenage-krænk, så jeg synes engang, det er særlig fedt at sove hos bierne. Nå, så du er komiker, og du var meget usikker teenage-krænk. Det lyder overraskende. Ja, men vi kan ikke alle sammen være med Skolden, det er bare fucks. Der bare pløjer sig gennem Hørsholm. Eller Nivo, eller hvordan. Nå, jeg er torched. Kikkes af jeres seabass. Jeg er næsten sønt på det der. Så er vi sekunder tilbage. Nej. Kan jeg score herfra? Ja, BOOM! Det var godt. Det var dejligt. Det er faktisk, jeg har prøvet at gøre det. Jeg vil ikke sige, du nailede den. Happy New Year! Kiki. Er der nogen, der vil spille med? Egentlig, ude på chatten eller nogen af seerne, vi vil gerne spille. Det går fedt. Hej Lasse. Hvis du spiller Rocket League, så sig til, hvis du har lyst til at spille med. Vi kan også spørge, altså hvis det bare er én, der vil spille med, så kan vi spille sådan en almindelig kamp. Sådan 3 mod 3. Ja. Mod random mennesker på internet. Okay. Kan man gerne spille? Er du god? Det er perfekt. Vi har det ikke. Altså, jeg er elendig til det. Og vi ikke. Altså, det her, der er ikke nogen forventninger til nogen her. Det er slet ikke til mig.
lidt anden gang, vi spiller den i et år eller sådan noget, er det ikke det? Jo. Vi spiller for en måned siden, og så spiller vi igen i dag. By popular demand. Hvad skete der der? And torches. Fuck, det er jo lige godt torches. Sådan noget. Det er min rough game, det er jo. Har du den der? Ja, bare rolig. Winnie Jones er klar herovre. Der er mål, eller hvad? Nej, han er jo. Jeg skal have baglæns. Jeg ved ikke, hvordan jeg ramte den der. Så er det, hvad der sker der. Jeg går mod det. Hvad bare jeg har gang i? Oj! Det var tæt på at lave selvmål. Indover! Ja tak! Hvad? Der er ikke nogen, der er for dårlige til at spille med os, sådan lidt. Ikke for at skræmme dig nice shot til ham. Det var slet ikke med i forsvaret. Hallo. Jeg kan ikke nå, jeg har ikke noget pust. Hvad? Sabens! Jeg er i gang med at update gamet 6 minutter, så det er helt fint. Har du Discord? Jeg kører. Ah, sorry. Ah, det var ikke noget. Jeg kan ikke se, kom. Har du den der, så jeg kører her imod? Jeg ved ikke, hvad de har gang i heller. Jeg kan ikke mærke hus. Jeg har den, jeg har den over. Så er det kom fedt. Ja tak. Nice. Sidste gang jeg spillede var i februar, så bliver det skønt syn. Det er sgu fint. Vi sutter her på, altså. Du kører. Du kan jo tage hver stjerne, Lasse. Jeg har... Oh. And that... is not how it's done. Okay, det lykkes. Jeg troede lige, jeg kunne være overlegen der. Kan ikke se jeres stream, ikke før jeg er færdig update. Du kører mig til. Mit mål! Jeg ville også lidt mere held end forstand, jeg synes. Ambersand.dk. Tak. Hvordan skal det udtales? Skal det udtales ligesom Anders And, bare med Ambers?
Jeg er med. Smidt en over til os, eller hvad? Nej! Ej, jeg misser den, sorry. Nå, jeg er engang fyldt med, at vi har helt tabt den rolle her. Jeg vil også prøve med den nightbot, jeg ikke rigtig ser. Hvad? Ja, hvis jeg tænker omkring, om den der nightbot er en rigtig ser. Det er bare sådan, at jeg har mærket, at det ikke er en rigtig ser. Ja, noget du tror, altså, kommer den bare automatisk? Den kører bare automatisk. Det er bare fordi, det er meget fedt, hvis folk gør det, fordi så skal man ikke tænke på det. Og det hælder de der klip liggende og sådan noget. Ja. Så hvis folk gerne vil klippe, at nogen her på kanalen siger noget dybt racistisk, for eksempel. Jeg tænker, det har internettet godt af at se. Så kan jeg gøre det. Jeg har noget. Jeg er på. Ej, jeg har ikke noget boost. Åh, oh, hvor lavet. Det er jo jeg. Jeg har. Ah, jeg får den lige fra mig. Fejl ud, jeg skulle lige være langt. Jeg har herinde. Jeg bor. Ah, du har. Boost! Ej, jeg fik den ikke. Ah, pis og lort. Pis. Ja. Kom så. Tag et tal. Ah, stor sejr. Vil sende mit Steam link. Det finder vi lige ud af. Ja, vi kan sagtens, vi tager bare en kamp mere, så ja. Mens du suger på internettet. Åh, der er noget af den her, måske. Hvis jeg kan få noget af det slik derom. Ja, hvis jeg. Inden du har det. Det var lige et par stykker af den til meget. Værsgo. DF papkasse. Okay. Hvad står DF for? Altså det, jeg tror det er det vi siger, er det ikke det? Jeg går ud på at DF papkasse er. Jeg har. Har du den der? Åh ja, skal jeg. Hvad er det? Hvad er det nu? Jeg har den. Ej, fuck mig. Åh, oh, kontrolleren er hoppet ud. Ja, jeg prøver lige at finde den her. Jeg kan ikke styre den endnu. Jeg kan styre den endnu. Det var i stjerne, fordi jeg havde ikke lavet en syg bil der. Keep going. Har du den der? Er det lækkert den der? Så har du mål til at spørge i ham der? Nej. Godt pres, jeg er ind over. Jeg ved ikke hvorfor. Er det dobbelt? Du blev lige hakket i røven der. Nå, det er derfor. Kom ind over. Ush. Jeg er bag dig. Jeg prøvede lige at lægge den helt kælen af der. Perfekt. Ah, sorry. Bare ikke. Ej, jeg fik den der fucking boost nu. Tag det også. Ej! Han havde den der. Det havde jeg ikke regnet med. Hvad er det? Kan du køre på den der?
Defense. Ja, måske nok, fordi vi bare kører på hus der, så er det. Boom shakalaka. Kan jeg ikke huske. Det er lang tid tilbage, siden jeg lavede account, så kan jeg ikke huske, om DF. Ja, det siger de alle sammen. Ja. Aha. Useless. Men var inde i DF og trolle dem. Jeg har stemt på den vaneste valg, bare på at trolle DF. Wow. Det er en fed baner. Ja. Mm. Det er meget fedt med den der hej, der svinder rundt op oven. Kan jeg få ned på den ikke? Jeg misser den fuldstændig mig sult. Ja, jeg har set. Men det gør det også, de er alle sammen bag. Så. Jeg er bag dig. Jeg bliver lidt herinde. Ja, jeg går imod det lige om lidt, så jeg er imod det nu. Jeg fortsætter bare. Ja. Jeg fik mit med. Det var altså lige meget frækt med, at den lå på taget. Jeg går imod det igen. Okay. Ja. Fortsætter. Pis og lort. Det er ikke så godt, der. Vi kan fucke op. Kan de. Vi skal lige hente dem her. Ja, gør det. Kom 50 sekunder. Du har. Game efter det her, yep. Så godt nok, det der. Hul med sammen. Det er godt hurtigt at lave to. Ja. Havde du Discord, Lasse? Du kører mig sult. Ui! Så kom han der. Ja. Ja. Der er han! Vi er tilbage. 18 sekunder. Du. Okay, X-Core, kan du smide vores Discord-link i chatten? Du kører ikke? Mhm. Hvad lavet? 5 sekunder. Ej! Shit. Satans! Ej, jeg troede faktisk, du kunne. Ej, det ser han ikke. Så gør jeg lige på dissen.
Du skal også lige åbne Discord, Mathieu. Ja, det gør jeg også nu. Hvordan? I'm on the dis. Gør vi lige sådan her. Yankee original. Hvad siger du? Hallo. Yankee, hallo. Hey, goddag. Hej Lasse. Så skal vi bare lige finde ud af at finde dig på Steam. Yes. Ja, jeg havde det der DF papkasse. Mhm. Så kan vi ikke lige om. Rønne Bornholm, er det dig? Yes, that's me. Og nu ved jeg også, hvor jeg bor. Uha. Ja, vi havde sgu ikke gættet det, hvis vi skulle med din dialekt. Så det var ikke så meget af den. Nej, det er der man kan sige. For dig. Ja, jeg kan også prøve at skrue op for min mic. Jeg ved ikke, om det hjælper. Er vi i en ny kamp nu? Det er langt siden, jeg kigger ind i spillet. Jeg lige sender lige en invite til dig. Ja. Jeg lige var match. Yes. Perfekt. Nå, hvad laver du så i, på Bornholm? Nå, når jeg er i en anden, hvad hedder det? Hvorfor? Du kan ikke høre os på Discord, eller hvad? Nej, det er fordi, den har hoppet ude på 4 personer squat. Nu er det. Nå. Nu kan jeg høre igen. Ja. Ja, det var lige pludselig, så kunne jeg kun høre, når det var på den der stream der, så tænkte jeg. Ja, mærkeligt. Hvad laver du på Bornholm, Lasse? Altså, andet end at bo her, eller? Ja, lige nøjagtigt. Altså, jeg arbejder i Excel-byg. Okay. Andet end at bo der og se videospil på stream. Ja, Excel-byg. Ja, det er så, jeg arbejder. Det er, at jeg spiller fodbold. Alright. Fedt. Hvor gammel er du? Jeg er 20. 20 år gammel. Hvor højt niveau spiller du fodbold på? Danmark-serien. Nå, jeg spiller meget pænt. Ja, det er okay. Er du stadig på vej ind i spillet? Jeg er inde. Ja. Tror jeg, sådan der. Nu kan jeg se dig. Var det højt nok op på at komme med på landsholdet sidste gang, eller forrige gang til spil? Der var faktisk en fra mit hold, der var, havde det, der var med. Er det rigtigt? Ja. Sejt. Skruebrækker. Det må have været meget grineren. 3v3. Nå ja, der er kommet de nye devils, det er rigtigt. Jeg er level 68 åbenbart. Det ved sgu ikke, hvad jeg er. Står nede 73. Hvor står det hen? Nej, 29. Okay. Bare så kan jeg ikke spille så meget. Er det ranked eller bare... Eller er det ranked. Bare casual? Det er casual. Man kan ikke spille ranked, fordi det er uden for sæsonen. Nå, det er bare altså, jeg har ikke spillet siden februar, så jeg har ikke styr på alle de der nye opdateringer. Nej, det er heller ikke, før jeg så det her i dag, så... men ellers så er jeg er sådan trade noget... Trade minister og ballchaser. Hvad? Deres navn, Trade Minister og Ballchaser, er der nogle de andre. Nå, sjovt navn. Ej, jeg misser den der fuldstændig. Jeg synes, jeg lagger en lille smule. Ej, Danmark sagde, det skulle da fint. Det var lidt for op. Jeg ramte noget som helst der. Ja, vi er også kun rykket op i den her sæson, så. Hvordan går det så med det? Vinder ja, I stadig? Så vi har... Jeg tror, vi har vundet 2 og tabt 4, så... Det er rough business. Så der er rum til forbedring, ja. Der er udviklingspotentiale. Ja, det kan man sige. Som man siger i moderne management. I stedet for bare at sige, du er uduelig. Wow.
gammel er I? 34, 35. Hold da op. Ja. Ja, tak fordi du siger, tak fordi du siger det på den måde. Ja. Der var en grønskolding her. Det er... Jeg kan sige på den her måde, når jeg får et sår nu, så går der 3 uger for at blive helet. Og det kommer også til at ske på dig, og det er forfærdeligt. Du får bare sådan en sniksår og spiller bare ved sådan, fuck er det for noget? Det bløder i ugevis. Ja. Den helt aldrig nu, jeg har sår for langt det siden, jeg kan se på min krop. Ja. Ja, der var de gode gamle dage, ikke, hvor en sår bare helede instantly. Ja. Som om man havde drukket af den der karl i Indiana Jones. Du vil hælde noget heldig vand på en. Det var de gode gamle dage. Good old days. Jeg er så bange for Lasse, hvis I hvad fanden er Indiana Jones for noget. Så unge er han. Ja. Ah, okay, okay. Ja. Det... Hvad er det? Ej. God timing der. Bum. Det var sindssygt det helt mærkeligt at spille det. Igen. Ja, sådan har vi det også. Hvad rank havde du, inden du holdt op? Plat, tror jeg. Jeg tror, det var plat 2 eller sådan noget. Det var målet. Men det... Jeg er meget dårlig der lige nu, kan jeg mærke. Man tænker bare, hvad fanden laver jeg? Hvad laver du? Ui, sådan! Ui. Så DF og med. DFs! Hvad så piger? Det gad han ikke smuttet af. Jeg har. Det var meningen, det skulle være et flick over indover, men det kunne jeg da godt se, hvor det ikke blev til. Lag. Den er over. Ja. Wow. Jeg fik en lille lag spike der, jeg ved ikke. Ja, det gør også. Jeg bold teleporteret i hvert fald. Det var nok... Sjøber. Jeg var faktisk lige på vej ind og skulle til at se Robinson. Og så de jeres streamer så. Ja, det... Det er Robinson. Trods alt, så gamle mennesker vil du ikke se på. Hende er besluttet at hvad hedder Robinson for 2 uger siden, tror jeg. Hende er gået i folkeskole med. Sasha eller sådan noget. Nej, Christine. Nej, Christine, ja. Hende er gået i folkeskole med. Så hvor gammel hun ser ud. Så hvor gammel hun ser ud. Men hun har taget alt for meget sol. Hun har taget alt for meget sol. Hun er en dag, der var 45. Så altså det er ikke overraskende, når hun er fra Løgstør, at hun har det. Lige nærmest. Hun bor i Aalborg nu med sådan en. Ja. Da jeg boede i Aalborg, der havde hakket mig så mange, der havde fået meget sol der. Nice. Jeg tror, Aalborg er sådan den by i Danmark med flest tatovører, solarier og bodegaer. Okay, så smider jeg Randers ind i puljen der. Altså bare Nordjylland generelt. Der er kommet? Ja. Der kan jeg sige, at der er et leje på hele Bornholm. Er det? Ja. Det er og der er sådan en like. Men og I er, også, like. Er I ikke også det sted i Danmark med flest solskinstimer? Så er det jo lige vildt. Ja. Så solen skinner hele året. Ja, ikke hele året lige. I dag har det fandme... Ja, lort. Nå, I har også haft lort af det. Ja, plæs det helvede. Ja, det gør det så altid på Bornholm, ikke? Bornholms full match. Ja, det er det. Okay. Jo, det gør det. Det bliver ja, det så helt vildt. Sådan der! Jeg er vild med attentionen på Bornholm. En seje ting. I er sådan nogle runde kirker. Wow. Og en sten, der rocker en lille smule. Det er ikke rocker. Det er slet ikke rocker, det er rigtig nok, men sådan, rocker den egentlig, der gør den ikke. Jeg tror, den rocker, så det bliver stå. Den rocker slet ikke, tror jeg. Jeg kender nogen, der rockede den. Vil du sige, vi går? Ja, de sagde det bare for at få clickbait title. Skal vi vote rematch bare for... Det var en rimelig tæt kamp. Ja, det var meget fint. Hvem er jeg, der er det, der har 10 point? Det er mig. Det er Masud. Tak fordi du kaldte mig så hårdt.
Jamen, jeg er så stående til det, selvom jeg spiller 3, for så er der så ikke behov for mig længere. Hvordan er holdet nu? Det er mig og Masud, og så Lasse, som du kan se i chatten. Jeg også spiller sammen mod random mennesker fra internet og Scream. Vi spiller mod 2 bots nu. Skal vi det? Ja. Ej, men der kommer nogle nye om lidt. Og ja, det er det, der er irriterende, når man spiller... Når man spiller casual. Ja. Ja, folk bare kommer og går. Ui. Øj, godt kommer der, så det er meget der. Men det er ligesom, kærester, de kommer og går. Ja. Jeg ved ikke, min har været der i 6 år nu. Ui! Siden du var 14 år, ikke? Siden jeg blev kompileret. Ja. Fedt. Ui! Okay, sis. Vil du lige torche der? Ja, jeg vil have min krop. Det var et godt skud. Har du det? Ja. Nice. Hold kæft, du kører mjerner med dem. Nej! Hvad du tager den fra? Jeg var lige ved at choke. Hvad sker der? Ej, det der det kunne jeg ikke vente på. Prøv at se, det der var ved at gå galt. Ej, jeg var glad for, at du gjorde det. Fuck. Der går Anna tegnesvar, ja, vil jeg sige. Ja, altså, du tog jo... Du viste, at alderspræsidenten og, er, altså... Og tager ansvar og målet. Ja. Ja. Men jeg kørte dem ellers rimelig hårdt rundt indtil da. Ja, det vil jeg sige. Det var en virkelig god dribletur, der havde der. Det var sgu ja, prøv at tænke, hvis jeg havde vidst, hvad jeg lavede, faktisk. Så havde det været godt. Sorry. Åh, den går ind. Den går ind, tror jeg. Ja. Jeg har lige reddet. Det er faktisk lidt positivt det her, for allerede nu har du dobbelt så mange point som sidste runde. Gud ja. Han er improver. Ja. Du kører. Ja, okay, det er mig, Lasse. Skil os med point nu, Lasse. Ja, hej. Godt. Og jeg hentede boost. Ej, hvor det mærkeligt at spille Rocket League igen først. Ja. Det er altså et grinere spil. Ja, man glemmer det helt. Hvor sjovt det er. Ja, det er fordi det er virkelig det er sådan et spil, man ikke bliver sur i. Det er bare hygge. Nu er sådan en, der spiller meget League of Legends, hvis de kender spillet. Jo. Så det bliver også streamet en del her. Hvad ligger I? Vi spiller det ikke, men Niels Forsberg og Mads Holm har streamet en del. Nå, det er forskellige personer, der... Ja. Ja, nice. Ui, nej, jeg misser den. Masud misser den. Alle misser den. Jeg tør ikke at gå efter den. Nej! Ja, undskyld, men den skulle altså bare redde. Jamen, du gør det rigtigt, du gør det helt rigtigt. Det er mig, der ikke kunne finde ud af at lave noget som helst der. Gør ikke. Jeg fik ude i siden der. Ja, der kom sådan noget lige... Jeg ved ikke, om det var et server-ikon eller et eller andet. Sådan et rag. Nice. Jeg har lige noget skub til den alligevel. Ja, målet. Det går bare. Fedder du kasse, fordi det rimer på Lasse egentlig? Ja. Nej. Jeg tænkte nok, det var så simpelt. Forbi. Åh gud, det står 1-1. Det er tæt. Ja. Så prøver vi. Kan du få den ind? Ja. Jo. Go! Shit! Jeg troede, jeg havde den. The jukes! Jeg troede, jeg havde den. Det var en vild jukes.
Ja, det var en effekt, der ville noget. Jeg har mål. Forbi. Den sidder ligger dumt. Den ligger. Åh, de er højt op. Jeg er forbi også. Så lavede jeg ham mål igen. Nej, jeg blev skudt væk. Der er han igen. Ha. Nice. Jeg er målet. Sorry. Oh, nice. Oh, shit. Så lige gå overtime. Jeg har bag, jeg er bagerst. Har det. Jeg har bolden. Nice. Sådan der. Så presser vi på. Ui! Oh shit, vi kørte. Ja. Nej! Nej! Det var ikke så godt. Ja, nej, det er mig. Jeg skulle have sagt noget. Hydro Flash! Ah, kan I lige sige, nu fik jeg ikke fuldt ordentligt med, så nu har jeg glemt, hvorfor du skriver en D. Han er bare mig level 74 i det her. Nu har jeg sgu fået en rare crate. Får man ikke point for at torture folk? Nej, det tror jeg måske ikke. Har du gået efter det hele kampen? Jeg tror også, det er bare et par mennesker, der tænker sådan, at det er for mere, end jeg troede, mere end 50 point. Skal vi... jeg går da lige rematch. Så man ikke rammer bolden sådan nogle gange mellem torcher, men i stedet for. Nå, de skal lige finde sig en lille marker. Excellion kommer ind. Jeg kan virkelig godt lide dit billede. Lasse. Mit? Lasses. Nå, papkassen? Ja. Jeg er bedst. Det er fremragende dumt. Jeg bliver skubbet. Jeg er kommet. Der bliver bare skubbet her meget rundt. Okay, hør mig nu. Ja. Ja, jeg snakkede selv, hvis det ikke var røget ud. Jeg har målet. Okay. Nå, men var det på Steam, at det var mit billede der, eller hvad? Ja, det der var papkassen der. Ja, det er jo derfor, det er DF papkasse. Det var sådan, bare, det gør det bare endnu dummere, at man kan se papkassen. Det var sjovt. Du har taget tid at bruge, for at have en papkasse fremme. Nice. Sådan, så er en papkasse! Woo! Når jeg siger pap, så siger I kasse pap! Jeg var med dig hele vejen der. Jeg kører. Ui! Når jeg siger pop, så siger I kasse. Du mangler at sige pop. Pop. Kasse. League of Legends blev spillet her en del. Det blev spillet her en del. Det er faktisk et stykke tid, som der er blevet spillet League of Legends. Men jeg vil lige jeg rigtig gerne vil spille XCOM lige nu, og det skal jeg have fedt med at have lov til. Og det skal jeg have bare. Spiller du noget andet end League? Rocket League? Jeg har så ikke spillet i et halvt år. Ej, det er også det, jeg kun lige begyndte i dag. Ja, for jeres. Ui! High flying! Spiller jeg Euro Truck Simulator. Det lyder stenet. Det er meget til, når jeg har tømmer med. Det er også perfekt tidspunkt at køre bil. You know it. Når jeg siger 1991 shower singing runner, så siger I op.
1919. Ja, jeg ramte dig. De er mistet, de er for dårlige til at score. Okay. Ja. Wow. Karl. Jeg er også bare den bedste person at følge med. Så I kan se, at det er mig det bedste, men I kan se på streamen, det spiller op, fordi jeg ser bare i andre. Jeg rammer sjældent bolden, men jeg kigger bare på den hele tiden. Jeg er bare et kamera. Uff. Fart på lige ud. Masser af pres. Nej! Jamen jeg... Undskyld. Jeg bliver desperat nu, jeg vil bare gerne have en point. Jeg vil også være en del af fællet. Jeg vil også røre bolden. Pass it! Kom nu! Pass the ball. Værsgo. Jeg er ikke i nærheden af den. Nogen skal på det. Lol, han er FK. Du kan klikke Express FFM og så ud. FFM. Det er pornlingo, han smider ind der. Hvad er det? FFM. Hvad er det for noget? Okay. Female, okay, det female, male. Nu var lige pludselig tre bots, vi spiller. Den kender jeg faktisk ikke, den der. Trekant med to kvinder og en mand. Ja, jeg forstår det godt nu, men... Nå, okay, jeg skulle bare lige jeg stod bare ikke lige før. Jeg havde ikke hørt om det før. Jeg forklarede Christina, hvad ATM var for den anden dag. Var hun frisk? Jeg spurgte ikke, om hun gør det, så var det... Jeg ville faktisk ikke helst ikke have det. Nej. Jeg er imod analsex, jo. Er du imod analsex? Jeg kan ikke se grunden til, at jeg skal fucking røve. jeg har ingen intention at fucking røve. Jeg ved ikke, hvorfor han skulle. Okay. Altså, det er lidt mulighed, at jeg får lov med penis. Jeg ved ikke, jeg har ikke. Hvorfor? Men er du ikke også sådan, er du ikke sådan lidt bagt til fob også? Jo, jeg har ikke, ikke. Altså, jeg kan bare ikke lige... Nej. Fed samtale. Prøv at tænke, hvis der kommer en random viewer bare ind og hører det der. Jeg har ikke lyst til at have det. Åh, oh, nej. Jamen, Det sker ofte, tror jeg, når vi streamer. Vi snakker meget om sex eller storpolitik. Hey, jeg er DF. Ja. Når jeg siger D, så siger I F. D. F. D. F. Pia. Hvem er det, Masud scorer? Nej, jeg var ikke selv på. Jeg skulle ikke have rørt den, så den sikkert går i. Bare taget. Ingen boost. Ja, det er jeg heller ikke. Jeg har masser. Det er fordi, du er så boostet. Nej, ja. Altså, det er minimum én bot på holdet nu. Jeg er stadig for tømme. Altså, men vi har jo også en relativ bot. Hey, en bot spiller bedre end mig. Lad være med det spotten. Ja, okay. Det er ikke en løgn. Det er en bot, der er lige så mange point som dig. Jeg har ikke været i det spotten. Men det er fordi, de tager bare, de stjæler. Det er en teamsport det her, og I er ikke noget team. Jo, jeg synes det går meget godt for os. Ja, det er det teamet. Men det er stærkt som svageste led, så I er lidt svage som jeg er. Det er da i bund og grund det samme, er det ikke? Altså analsex eller almindelig sex, eller hvad du mener jeg her? Fik jeg ikke lige se, hvornår du skrev et kommentar. Ja. Men jeg synes, det er også... Det er, måske mener han sex er storpolitik. Nå, selvfølgelig. Men det kræver også meget arbejde. Det har jeg hørt, det kræver sådan noget. Sådan at man skal gøre sådan, at man skal gøre klar til det, og skal varme op, og skal kræve, og så skal man gøre sig ren i røv. Altså, hvad? Jeg kan ikke se noget. Altså, for at snakke om politik? Ja. Nå, skal vi ikke lige leave den her, det er kun to bots? Jo, men de kommer ikke til at komme ind i en rematch, hvis der er. Anyway. Jeg synes, du overgør det lidt, Masud. Jamen, jeg kan ikke overskue det. Jeg siger bare, det er ikke sådan, det er ikke lige mig. Jeg kommer ikke til at foreslå det nogensinde. Men på, hvad hedder det, Twitch, der kan I også sætte time på udsiden.
sådan, så I kan se, hvornår beskeden er blevet sendt. Nå, se. Den er blevet sendt 33, kan jeg se. Okay. Du kan ikke overskue det. Nej, jeg kan ikke overskue det. Det er alt for mange ting, der er, som vi skal gøre. Alt for meget bare for... Altså, jeg kan ikke lide ideen med, at man skal... Altså... Forberede noget som helst. Så besværligt, synes jeg, at det er. Hvad fanden gør du til eksamener? Jeg kan ikke lide det, jeg kan ikke lide at forberede. Men det, jeg kan ikke lide eksamener, men vil du gerne have sex følelse som eksamen? Det er det, jeg ikke vil have. Er der nogen, der vil hjælpe her? Altså, vi havde anal sex der. Mærkelig skole, du har gået på. Det er altså, Bornholm. Hvad kan jeg sige? Jeg er DF for Bornholm. Okay. Jeg blev torched, der ikke skal i mål. Åh, den kan ikke nå. Nej. Det var sgu godt torched. Jeg er lidt heldig, at de var den, Jonas. Ja. Halvt inden kun. Det er et hold, du. Det hedder SAS alle sammen. Når jeg siger SAS, så siger jeg... SAS. Jeg havde den der. Oh, sorry. Jeg har den der. Nå, altså, når du endelig havde chance for at få bolden, så ødelægger den for dig. Ja, jeg har sikkert ikke ramt den lige, bare roligt. Okay, så kommer sandhederne alligevel. Sådan. Væk med den. Oh. Ikke et lille clinch. Sådan. Der blev de i hvert fald analpenetreret på den der. Prøv lige at se. Ja, okay, hvis jeg skal sætte dominere en mand i fængsel, så skal jeg nok spolde ham i røv. Det er det eneste, som jeg vil gøre det. Du har. Bare vise min magt. Selvfølgelig vil jeg gøre det, og jeg forbereder mig ikke der. Der var ingen, der fik... What? Hos mig var der ingen, der fik first touch. Nej. Okay. Ses. Jeg fisker op i den anden ende. Er det laks, eller hvad er det, du fisker efter? Jeg får bare en hånd, du må have bedre fiskerjob til det der. Jeg spiser ikke fisk rigtigt. What? Så du spiser ikke noget? Jeg tror, I må være for det. Jeg er lidt racistisk. Ej, det er... Prøv at se den der. Ui! Du skal også regne med, at der er mange pizzerier rundt hold. Okay. Så... Og det er ikke danskere. De fleste af dem. Det er dem. Det er også de bedste. Øj, sikkert redning. Det ser spillet også. Ej, den tager episk, jeg sagde sikkert. Det er næsten de samme bogstaver. Åh, congratulations, du ramte bolden. Tak. Jeg fik lige sådan en assist lige før. Hvor du ved. Jeg har mål. Son of a bitch, det giver mig lov til det. Du var bare sådan, I tried so hard. Det blev smadret. Åh, det er så. Okay, jeg har 100% boost, det er nu jeg skal score. Jeg skal score herfra. Selvmål eller? Det er lige meget. Bare et mål, så. Så kunne Torch dig lige nu, DF. Vi tæller jo alle sammen på skolen.
den lige igen. Åh, jeg troede faktisk lige du. Ja, jeg troede havde. Det ser du. Okay. Kom med. Kan du få den ind? Nej, der var ikke forberedelse nok. Ja, det var lidt lidt mere creme. Jeg prøvede det én gang, og jeg forstår ikke, hvad det hos, altså det er det Big Fuzz is about. Åh, lige præcis. Det lyder som om, at faktisk... Ja. Ja, så må være, jeg... Ja. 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 Jeg lavede på retning mod målet, til du tog den. Nej! Ja, stadigvæk. MVP. MVP. Tactician. Skal vi rematch dem? Nå, de skal jo alle sammen gå ud. Nå, ja, så kan vi ikke. Det var Lasse, der spillede Euro Truck Simulator. Ja. Lasse Papkasse. Det er Papkasse. Og hej, Hidden Haver. Nu kommer der nogen, der hedder noget med et hold igen. The Red, alle sammen. Ja. De er på den tid på måneden, alle sammen. After Ui. Yonezuka. Baka. Har du den, Lasse? Yes. Ej, hvad fanden er det? Nej, jeg troede lige, du fik et mål. Men det troede jeg sgu også. Jeg troede, at legenden var slut. og en ny ære var begyndt. Jeg blev sgu lige flammet der. Jeg lægger den op til dig der. Kan du score? Sådan! Det er teamplay. Tag et screenshot, du har flere point end... Hey, jeg på du havde kun 140 point sidste gang. Jeg havde 90. Jeg var meget tæt på dig. Ja, men allerede nu på 30 sekunder har jeg 140 igen. Ja, vi skal nok. Nu er det en kamp mellem os to. Altså, jeg blev bare... Altså, jeg ved ikke, om vi vil mærke det med de to første games, hvor jeg er MVP. Nå, det gør jeg ikke. Det lader jeg ikke. Der bliver sagt, du skal overveje Farming Simulator, Lasse. Hold op med at køre ind i mig. Jeg kiggede... Åh, undskyld, jeg kiggede på den anden skærm. Hvordan gør de der streamers, når man skal kigge på den anden skærm imens? Jeg gør ind over. Det ved jeg ikke. Farming... Ja, ja. Altså, jeg har også Farm Simulator 2017. Men jeg har kun sådan 300 timer i det. Jeg så Kreime, han spillede Construction Simulator. Det er faktisk virkelig sjovt. Det så faktisk meget sjovt ud. Spil den til mig så. Jeg kommer ind over. Åh, hvad er det for et Barcelona-spil det her? Vi takker. Altså, vi lavede jo faktisk samme spil. Det var et rigtig godt spil. Jeg var for langt frem til at kunne skyde den. Sådan. Åh, ah. Det må godt tage det. Wow. Så har du den. Så scorer du. Ikke. Jeg var lige lidt tæt på en bolde mig. Så er det tid. Ja. Nej, det er det ikke. Okay. Kom hurtigt ud af, ikke? Der kører jeg med. Her mod. Nice. Der kommer. Det blev meget akavet lige pludselig.
okay, de fucker også lige så meget op som os. Jeg havde ikke noget... Jeg havde da hovedet ramt bolden, hvis du bare ventede på, at den lige blokerer. Men nej, nej. Nå, ja. Du snød mig. Jeg sidder op på det opsigt. DIF. Ja, det lyder sådan lidt, som om de råber det. Jeg tænkte lige på det. Nej. Jeg synes godt nok, den er meget nede ved dem. Godt. Hold op presse. Jeg har ikke så meget boost her. Ja, fuck. Nice. Det var hvad jeg havde. Har du diarré også? Nope. Ja. Hey. Kommer ind igen. Kom så! Lidt mere fart på. Værsgo. Tak. Det er sgu nok, det var god. Jeg har ikke styr på den der, men det er fint, jeg snakker på at lægge den ind over selv. Jeg lægger den ind over, Kan jeg nemlig sætte den? Vi begge to bare, ja, der ikke. Den er der, kom nu. Den er helt perfekt. Nej. Ah. Fuck, jeg redde det. Det. Kom så. Oh shit. Ah, no. Jeg skete der. Jeg har mål. Ja. Det skete før. Hvad? Jeg tror, du havde ramt den der DF. Ja, det kan jeg godt lide, du kalder mig DF. Ja, ja. Nå, one more. Det er næsten samme. Jeg synes altid de her games er så what, du fik næst flest point. Se, jeg var tæt på en der overhalde dig, CF. Ja. Er du sindssyg, mand. Du smøber. We won war. Jeg skal da have et replay af det. Det er næsten sådan lidt. Jeg kører. Nå ja, jeg ved ikke hvad jeg laver. Altså så længe du er ærlig. Det er fuldstændig ærlig. Hvis du bliver SIF, så ved du hvad jeg laver. Det her, der var. Ja. Ja. Okay. Wiiiiii! Åh, nej, hvor det ellers et godt skud. Den havde fortjent et bedre skud. Nej! Jeg vil have det. Ja, der kan vi begge to lige på forstolpen der. Har du den der? Ja. Det tager jeg. Ja, tak. Ja. Jeg målet. Ja, jeg skulle ikke lige...
Så kører vi. Tror på dig. Og det var fandme et kagekoneskud, ja. Kagekoneskud? Hvad fanden betyder det? Jeg ved, det var en insult af en eller anden aften. Ja, jeg kan høre, at Bornholms insult kagekoneskud. What? Har jeg aldrig hørt det? Nej, kagekoneskud. Som en kagekone ville skyde, eller? Bare sådan, det var sløvt. Jamen, jeg ser. Jeg havde ikke meget fart, hvad skulle jeg gøre? Du kunne bare snyde ham. Du kunne nødt til at skyde mål, så kunne du komme tilbage og tage en rebound. Men nej, nej. Så laver du et lavkage. Ej, hvor er det der svin? Hvor er det svin? Prøv at se, at jeg skal til at score, ikke? Og så skyder han bare mig væk. Ja, man kan ikke se det, men så skubber han mig væk, bare så du kan få mig ud. Ja, jeg havde aftalt det med. Ja, du har købt ham før spillet. Nice. Jeg mig, jeg bliver væltet rundt her. Jeg har mig. Ja. Jeg har den. Oh, sorry. Jeg vil bare gerne have den væk fra målet. Jamen, det er okay. Krøllebølle spark. Stop! Krøllebølle. Jeg prøver bare at snakke dit sprog. Snakke dit sprog. Den forstod jeg godt. Nej, ikke godt. Sut min rytterknægt. Nej, hvor er det rigtigt sted? Det er på Bornholm. Ja! Jeg var faktisk i tvivl. Rytterknægten, det er der også en avis, der hedder. Sut mit sten. Mit rocke sten. Så er vi jo stadig svært at være igennem seværdighed her på Bornholm. det var sådan cirka. Nej, Masoud, nej, vi skal ikke have flere point. Vi skal ikke have flere point. Så var det lort. Det var røvhullet, mand. Nej, ikke det ikke. Jeg vil score, skal vi nogen score? Okay, jeg laver selvmord. Ej, lad nu færdig med det. Det giver en chance til. I har det der badeland, hvad er det, det hedder? Det hedder Brændeskårshaven, da jeg var barn. Ja, det hedder det også nu. Gør du det? Jumboland slash Brændeskårshaven. Slash hvad? Jumboland slash Brændeskårshaven. Jumboland slash Brændeskårshaven. Jeg skal lige have, siger du Jobo eller Jumbo? Jobo. Jumboland. Tror jeg. Jeg ved det ikke, jeg har ikke været der i 10 år. Jeg var der for 5 år siden eller sådan noget lignende. Ha, lille barn, mand. Ja, det var fandme griner. Ja, det er meget hyggeligt. Ja. Bornholm har faktisk også Nordens største minigolf, siger det bare. Så er det ikke så mini mere. Ja, Ekodalen. Ja, nå, Ekodalen, ja. Sut min Ekodal. Sut min Ekodal.
Sut min dal, min ekodal. Slik mig ekodalen. Min behårede ekodal. Jeg kan ikke have, at jeg bare dribler den forbi dig, du kommer bare rushende. Igen! Hold du kæft. Jeg kan ikke, jeg har... Du er bare så god. Jeg synes du spiller underholdende, Masud. Hold nu kæft, mand. Jeg går ud fra, at Lasse griner med mig og ikke af mig. Det tror jeg, jeg gør. Så jeg kan ikke, jeg kan ikke komme. Okay. Jeg er målet nu, Lasse. Bare ud. Sådan. Du er så god. Ray, vil du ikke føde mine Ekodal før? Faktisk restauranten, der er i Ekodalen, de laver kæmpe tarteletter. Og større end jeres hoved. Det er store. Jeg har set det. Det gør jo unødvendigt. Helt vildt. Det er sådan noget, hvis man kan slå den gamle rekord i at spise flest, så får man den gratis, og det koster sådan 140 kroner stykket. For en tartelet, så... Hvis man kan spise sådan 6 af de der kæmpe tarteletter, så tror jeg, man får... Jeg har fået din højre venstre side. Åh gud, ja, jeg var ikke gammel. Åh nej. Nej, nej ikke. Bare roligt, der var ingen vigtigt at vide, så det var fint. Du står stadig 0-0. Hvordan? Nå, du havde den af, Lasse. Nå, skal vi lige tage det seriøst, eller hvad siger du? Så holdt jeg lige på bolden. Vi rådte lige i bolden. Det plejer far at gøre. Piller lidt på bolden. Fritz. Du har så meget mål, ja. Jeg har. Godt spillet, Lasse. Godt spillet der, sagde jeg. Ja, altså ja. For helvede, what a save. What a save. Nej, altså, se skuddet, se skuddet, mand. Ja, du kan sagtens redde den. Du skal hoppe. Det havde jeg gjort. Hvad er det for nogle store flamerbørn, det her 10-årige børn, der flamer? Det er seriøst spil, det her. Du prøver faktisk at vinde. Ja. Den kunne jeg skulle ikke nu. Altså, nu kunne jeg ikke gøre mere, altså. Jeg læg den, så vi kan rende den. Ja, så kvalitet i det bolde der, Lasse. Der er mål. Nej. Sådan. DF. Godt spillet. Se, vi giver dig bare lidt... vi skal bare give mig lidt pres på, så kommer den. Vi skal lige dirigere dig og instruere dig, hvad du skal gøre. Lige pisk mig. Ja. Spank me daddy. Du er næsten for ung til, at du kan sige det. Så jeg synes, at det er helt forkert. Ja. Sådan det er. Havelågen, den lukker der. Bum. Jeg har jo. Jeg er i kassen. Nej, det er mig. Ej, det er det, jeg mener. Åh. Er du ellers fræk, hva'? Jeg er lige bag dig. Jamen, det her var bare sådan. Nope. Jørgen. Prøv at putte dig. Det der.
Sådan. Hvad er det for et røvhul, jeg vil have målet? Kort. Men jeg elsker at kigge over på stream, og så er der bare en, så er der to, der laver noget, og så er der en, der bare står og kigger Rocket League. Vi vinder alligevel. Ja, vi har ikke behov for. Ej, der er det. Altså, jeg er Holger Danske her. Jeg ligger og sover, indtil det er brug for mig. Det var faktisk, det var en god joke, det der med sig. Jeg kunne ikke flyve. Jeg begyndte at ryste. Det er en god joke. Fuck, mand. Holger Danske referencer, det vil du sgu være. Jeg lægger den ind over. Jeg er stadig i live. For jeg er i live. Nå, billedet. Jeg står og onanerer. What? Hvorfor får du øje på mig? Jeg er sådan en stalker blotter type. Ja. Man kan vel ikke rigtig være sådan blotter på Bornholm, kan man? Alle kender vel alle? Altså, der skal... Hvis du gør det, så tænker jeg... Jeg har gået i skole med dig. Alle kender i hvert fald alle. Jeg kan ikke så rigtig slippe afsted med noget. Der må være meget lidt kriminalitet sådan et sted. Ja, kind of. Jeg spørger dig, hvis du stjæler noget, du kan ikke komme væk fra øen med det uden nogen... Altså. Du må lege sådan en lille uge. Det er en iPhone, så hvis du enten dig, der har den, eller den anden, der har den. Ja. Så ser Jens rende rundt med din iPhone ind. Nå. Det er sådan en telefon på øen, jo. Det er en telefon. Er tre biler. Værsgo. Var det rigtigt? Ja. Og vil jeg, jeg skal lige gå klar med, men jeg vil ikke lave dem rigtig langt nu. Ja, men synes, han er faktisk rigtig god til at bruge det. Han er god, for en, der ikke er til analsex, der har en ret god rektumkontrol. Fuck, hvor godt. Ja. Men den ene gang, jeg har prøvet det, så i hvert fald næste gang, jeg har analsex, så vil jeg gerne selv proppe den i røvhullet. Altså, i nærmest. I stedet for at putte i røvhullet. Jeg tror, det er måske bedre. Måske lidt bedre, kan jeg. Du køber bare der kurve. Jeg har faktisk hørt, det er bedre. Altså, min penis skal i røvhullet. Ja. Men det er jo fint, det må bare ikke lige mig. Nej. Altså, vi ved alle sammen, du køber dig kurk hver aften for at træne. For at øve mig? Ja, bare for lidt hygge. Jamen gør ikke det. Jeg er på midt. Hvor kan vi ny at kunne være i næste aften? Hvorfor skal jeg... Jeg kan godt bruge det to dage i hvert fald. Så var jeg også. Jeg er jyde! Du skal bare sammen lige prøve at spare. Ej, fy for satan, det lugter. Hold ja. Du skulle nok lige have haft den her i en plastikboks ind i køleskabet. Hold da kæft. Uha. Kom så, du kan score! Bror, der er alt for mange biler med det her spil. Der er alt for mange legetøjsbiler. Nej! Nej! Det kan være serveret. Hvordan gik den ikke ind? Hvordan misser du? Jeg ved det ikke! Det er noget galt med det her spil. Jeg kiggede lige på stream, og så tager jeg bare en prilløber for the way. Nu scorer de selvmord, jeg tænker. Prøv at se, nu viser jeg dig, hvordan man gør. Så er det din tur nu. Okay, prøv at se, hvad skulle jeg gøre? Har du egentlig scoret det eneste mål i dag? Jo, bare ikke i 3-mands. Det var bare ikke, mens vi har spillet. Eller assist? Og first touches. Du skal ikke være så toxic som teammates.
Jeg er faktisk ikke teenager mere, jo. Teammate. Nå, jeg sidder og sagde teenager. Se, den der, det kunne... Jeg ved godt, det slutter, når man er... Det bliver stjålet for manden, ja. Altså, den der synes jeg næsten, han havde fortjent at få. Ja. Bare for at få lidt point. Bare for at prøve at komme over 100. Bare for at få følelse. Men så du spiller på første holdet derovre, så? Eller hvad? Ja. I Rønne IF. Ja. Rønne FB hedder det. Rønne FB. Ringede boldklubber, eller hvad? Ja. Oh, sorry. Det er, fordi det er tre moderklubber, der er i Rønne. Mm. De har så alle de bedste spillere derfra, de er så op på Rønne FB. Spiller vi ikke så meget sammen lige nu? Jeg har målet. Skarp. Jeg har lige fået lidt over os alle tre. Jeg hænger fast i mig selv her. Som man siger. Så længe det ikke er mig. Jeg kan godt lide, at du så ydmyg, inden du spillede med. Ej, må jeg gerne, kan jeg godt spille med? Jeg er ikke så god til det, jeg. Er det ikke okay, jeg er ikke så god til det? Og så er det med, og så er det bare sviner mig til. You know, du kender det danske community. Ja, men hvad fucking på en holmer, ja. Ja, det er dog. Det er bare jer, der går ud over det her. Men til gengæld, så er du bare racist for the win. Ja, ja, men jeg har ikke sagt... Ja. Du må ikke gå negativt. Han må godt. Okay. Det går nok. Jeg ved ikke, hvor mye tur er tilbage. I skulle bare være ved Sovjetunionen. Hvad sagde du? Masud, han stemte Dansk Folkeparti. Ja. Gjorde du? Hvis jeg stemmer for at Bornholm ud af Danmark. Til ved svenskerne. Så må du så skrive også til flytte til Bornholm. Jeg er faktisk ikke nogen, bor på Bornholm. De er hyggelige folk. I slapper, de er meget chill. Ja. Det er faktisk også altså, jeg siger i hvert fald, når det er ude for sæsonen, så er der meget dødt på Bornholm. Jeg synes også, det er meget... Det kan jeg godt lide. Det virker så meget afslappet, men... Hvad var det der? Hvad var det der, EF? Jeg løb tør for Goose. Åh, oh, ja. Det gør jeg også. Åh. Oh. Åh. Der er lavet. Jeg er kommet ind. Åh, forkert vej. True. Åh, oh, nice hit. Jeg har lige... Jeg har det nær. Åh, oh, nice hit. Jeg har mål. Jeg har den nær. Yeah, yeah, yeah. Boom! Yeah! Now they all say congratulations. Yes! Work so hard. Hvordan? Det var svært at vise den der. Så er vi klar til at gå i seng. Tak for det. Danmarks bedste rugby league stream. Der kan seriøst ikke være mange danske rugby league streams. Nej, det er også derfor jeg kiggede, og så var der sådan tre kørende. Og vi er den mest sete. Rocket League spil. Ja, med syv eller 8 viewers, som det var. Ja, 7 viewers lige nu. Ja. Der er 9 på min. Så kigger man på min, så er der 2. Wow. Boom! Der er 8 her. Ej. Boom! Yeah! Sorry. Sådan. MVP herover. Skal vi ikke mere spille med de der, eller skal vi finde nogle andre? Det er nogle nye, de her faktisk. Er det? Ja. Det er ikke de der red. Jeg spørger mig lige om de vil rematches. Så er der en ny blueprint. Og en uncommon antenna. Og en XP level 75. Jeg kan bare se. De vil gerne spille igen. Okay. Ja.
Både Ninja og Shroud og Dr. Disrespect er på lige nu. Det er derfor, vi ikke har nogen seere. Ja, så ligger vi normalt på 3.000. 3, mener du ikke, så er det 27.000 cirka? Sådan cirka. Kør på den. Hvad lavede du? Jeg havde ikke... Jeg laver, jeg kører donuts. Det var bare bait, prøv at se, jeg sådan op i deres bane. Nej. Så tager jeg den kraftigt. Jeg er på vild. Så tager den. Hvad sker der? Du, altså, det er så svært at score, når man har en bøs her på skulden. Hold nu kæft, man. Hvorfor står I altid i vejen? Det er jo fordi, vi prøver ikke at altså, jeg spiller ikke. Jeg spiller jo forsvar for en grund. Hvad er position, spiller du? Højre bak. Og Sean Collins. Det er der, hvor man sætter de dårlige ud, ikke? Ja. Røhra! Der blev vi lige pludselig personligt. Det er så... Dem, der ikke skal lave for mange ulykker, er ikke så lige sådan der. Det er faktisk rigtigt. Det var derfor, jeg blev sat derude, da jeg var mindre. Fordi der var jeg bare den største boldmål. Og blev sur. Og når de andre scorede, så blev jeg sur og tog mine fodboldstøvler og kastede dem efter dem. Dengang jeg var helt lille. Det. Good old days. For 3 år siden. Sidste går. I forgårs. Jeg er helt afslappet. Det bliver farligere end jeg lige havde regnet med. Kom så. Hvad med at pumpe mig rådhul? Redte du den ikke lige? Nej, jeg redde den ikke. Nå, okay. Jeg ramte den da ikke. Så kører du bare, der er frit mål. Ja. Yeah. Der er frit mål. En over. DF Jeg var ude at flyve der, mand. Det var heldigt, du ramte den der, var skød den ikke op nej, i det? Nej. Ja. Prøv at se i chatten, så jeg kalkulerer. Hvad laver du, DF? Godt nok. Nej, du skal holde DF. Hvad sker der? Du har målet. Hvor med team? Hvor er forsvaret? Masud han kørte mig væk. What the fuck? Det skulle faktisk, det var DM 7 kroner. Fuck bare. Nu er der Lasse. What do you mean? Kom væk. Ja, det er i hvert fald DM 7 kroner. Det her er bare den nakkamp, mand. Ja. Ah, jeg falder. Har du det? Nice. Nej! Sorry. Nej, jeg lagede. Det skal du sige. Ej, hold. Wow. Jeg laggede også. Ja. Vi laggede alle sammen der. Ja. Alle laggede, han har der.
Ah, det server måske eller noget. Ja. Ah, krampe. Krampe. Ud med dig. Hvis de har scoret på grund af dig. Nej, jeg redde den jo. Ja, jamen hvis du ikke havde reddet den. Åh, oh, kom nu. Jeg kunne ikke ramme den! Jeg forstår det engang selv nu! Jeg forstår det engang selv, Buk! What the fuck? Skal jeg lave en saksspark her eller sådan noget? Du lægger så meget pres på mig, jeg tror det er det. Jeg lægger pres. Du siger, spil den til mig, jeg spiller den til mig. Hvor meget pres! Det lignede næsten samme spil, det der. Har du den der, Lasse? Ja. Bare spille, Lasse. Vi skal til at score. Ja, vi begynder at få travlt nu. Jeg har den. Jeg kan nok nå en enkelt endnu, så... Lad os lige få en rematch mod de her. Ja. Så lige vinde. Ja, men du spiller fodbold, er der et specielt hold, du holder med? Så du er fan af? FCK. FCK? Ja, er det kun FCK, du holder med, ikke noget udenlandsk? Ja, nej, ikke rigtigt. Jeg har ikke rigtig tid til at se fodbold. Ja. Hvorfor er det FCK, du har valgt? Byens hold, jo! Det er rigtigt. Rønnes. Ja. Ligesom det er Sjællands hold. Så er det Bornholm. Ja, så er Rønne FB Bornholm så. Region Sjælland. Badab. Ja. Kan du gætte, hvem jeg holder med? Andet end min mor, så ved jeg ikke. Iran. Nej, på ingen måde din mor. Det er ikke nogen, der holder din mor. Nå, men hvem holder du med? Jeg holder med Brøndby. Skal du tæsk eller hvad? Ja, det vil jeg gerne. Ja, det vil jeg gerne. Ja, det er derfor, han holder med Brøndby. Ja, præcis. Vi fik andenpladsen sidste år, det var rigtig flot. Rigtig flot, hvis Brøndby chokede seriøst førstepladsen. De havde den i deres... Ligesom din mor. Oh. Boy. Get fucked. Savage. Som din mor. Ja, det er sådan, jeg allerede siger FCK, ja. Du er næsten ældre end hende, altså. Hvor gammel er din mor? Og det er på en måde, men jeg er sgu 12-årig. 50 eller sådan. Hvordan kom den pludselig den vej? Jeg troede, det var også, der var i angreb. Så var det fremad. Hvor meget minder Bornholm er... Altså, hvor tæt er det på virkeligheden, Bornholm og Pelle Europa? Er det slet ikke sådan, det er i dag? Nej, men din mic gik ud lige, når du skulle til at sige pointen. Hvad for noget? Din mic, den røg ud lige, når du skulle til at sige og sådan. Nå, okay. Jeg spurgte, hvor tæt på virkeligheden er Pelle Robren til Bornholm i dag? Så gør det igen! Det gjorde det igen! Jeg kan ikke sige det igen. Gå fra det nok til sammen. Jamen, jeg joker ikke engang den tråd. Jeg spurgte bare, hvor meget minder Pelle Robren? Pelle Robren? Nå, det ved jeg sgu ikke. Jeg kan ikke finde at sige det længere. Jeg ved for fanden ikke engang. Har du ikke set Pelle Robren? Er det ikke sådan en film, man skal se på Bornholm? Det er sådan en, der sådan foregår i Bornholm i 1800-tallet med en svensk, og der vandt en Oscar, Bitte Augusts instruktør. Det er en mand, der får skåret sådan en pik af. Så er det jo klart, at du har set den. Jeg så det i folkeskole, det skulle man se. Ja, jeg tror også, vi så den i folkeskole. Jeg tror ikke, det er den første danske film, der vundet en Oscar på bedste udenlandske film. Ja, jeg tror også. Det er sikkert også den sidste. Ah. Jeg tror ikke meget det, jeg får dig, hvis du ikke har set Pelle Europa. Ja. Det har jeg da også fint med.
Og det var engang den tid før internettet, så man så det er meget sjældent, så folk får skåret pikken af. Du kan bare se, når man har lyst. Nu ser man det hele. Helt normale ting. Skruer det bare, der kommer 1000 videoer op. Altså, nu er det bare en godmorgen-video. Altså. Ja, det er nøjagtigt. Standard Facebook-video. Jeg går på TV2's hjemmeside, når jeg ser en mand, som får skåret pikken af. Hvad er for at få? Nå, skal vi lige prøve at se, om vi kan finde ud af at score? Ja. Okay. Kom frem med den. Ja. Prøv her. Ja. Nej. Ui. Wow. God redning. Pas på. Det er en over. Du bærest. Nice. Næh, det er ikke noget boost. Jeg kører ind bag dig, Lasse. Bare kører ind. Jeg gør målet. Den er forbi. Ah, sorry. Tæt på. Jeg har ikke noget. Perfekt. Det ligner en OT. Men mindre han lavede et fejkskud der. Nej. Jeg kører. Det var DF-skud. FCK ad. I fik tæsk af os i går. Hvordan? Du har GF'er. Altså, jeg ved ikke med ham, men altså... Nej, det var Agnesa, der skrev i chat. I fik tæsk af os i går, Brøndby. Ja, det må være. Ja, Brøndby tabte til Sønderjysk, tror jeg. Nej, til AGF. Ja, til AGF i går. Nå, til AGF. Ja. Det tjern. Når man ikke er bedre, så kan man ikke gøre for det. Altså... Hvor mange har AGF egentlig rykket ned? De 10 sæsoner. Pas. Hver sæson. De rykker ned hver fjerde år. De rykker ned hver fjerde år. I snit eller hver gang der er VM. Det er en oprigtig statistik. Jeg vil faktisk rigtig gerne have GF klar så godt. Så. Ja. Det var fedt været. Oh, har du den der? Hold i Aarhus. Er du, kan du tage den nu, Lasse? Jeg er ingen mål. Det der mangler ikke, det er, at de her biler kan dytte. Ja, yeah, holy det fuck. Det ville ikke være irriterende overhovedet. Fuck, det kunne være trold, seriøst. Ja. Det er ikke så godt, det der. Nej, jeg bombede væk. Jeg har ikke så meget boost til. Nice. Uha. Har jeg lidt pres på os lige nu? Hallo. Jeg har mål. Fremad. Hallo. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Nej. Jeg har mål. Fuck, altså, jeg hører ikke mere. Ej. Satan! Er der nogen fodboldhold, der har et Rocket League-hold? Paris Saint-Germain har et Rocket League-hold. Har Schalke ikke også? Det kan godt være. Men, Schalke har i hvert fald et LoL-hold. PSG har i hvert fald den bedste Rocket League-hold i Europa. Nå, men det var en, det er for, jeg skal ud med hunden. Tak for at spille med os, det var fandme hyggeligt. Ja, det var sgu hyggeligt.
Ja, fuck dig selv, altså. På Bornholm. Ja, altså, nu er klokken jo snart 4 om morgenen her på Bornholm. Tak for svinerne, Lasse. Jeg håber, det tjukker din mors pik. Du kender til. Jeg går lige i main menu. Ja, I må have det. Husk lige at lide team, hvis det er. Ja, jeg går ud af Rocket League, så. Okay. Så, vi snakkes. Vi snakkes, du er det godt. Hej. Nå, du er stadig i et hold, et kamp, du skal lige gå i lobby. Åh, undskyld, det er... Mhm. Ta-da, en elite match. Yes. Skal vi spille Spy Party næste gang, vi streamer? Ja, lad os gøre det. Det kunne være meget sjovt. Har du spillet det overhovedet? Nope. Nul gang siden. Jeg løber der lidt. Det kunne også være sjovt at spille, hvad hedder det, Factorio. Ja, det kan vi også. Jeg kan også spille Factorio. Jeg vil rigtig gerne hygge med det. Hvorfor er Nilsa egentlig ikke? Nilsa er i Polen til et eller andet rollespil, sådan noget, tror jeg. Og så var der folk der på Facebook, der skrev, hvornår spiller I Rocket League igen? Jo, han plejer at spille X, kommer mand, det er rigtigt. Jeg har den. Er det ikke kører? Jeg kører. Har det. Så han skulle meget gerne være her næste mandag igen. Den er over. Jeg har den. Der er Lise der. Ej. Jeg har målet. Jeg er tilbage målet. Okay. Jeg ved ikke hvad jeg er i. Jeg er frame bag målet. Så lad. Jeg kan være fremad. Nu kan jeg igennem det. Jeg ikke flere boost tilbage. Jens. Mål. Jeg laver noget pøls. Jeg kommer ind bag dig i målet. Okay. Aquanoobs. Jeg er sjældent for at være ramme bolden der, men måske for at ramme den. Oh shit. Jeg blev lige fanget, mens jeg var på vej ud for at få noget boost. Fuck off. Ja, nå. Du havde. You got it. Prøv at se, når vi finder den over. Har du den? Ja.
Nice. For nogen. Er det dem i gulvet? Yes. Det er, eller boost, det er det, som der kommer ud bag ens bil, så man kan køre hurtigere eller flyve og sådan nogle ting. Og det er dem, man samler op på de der prikker på gulvet. Og så ude i siderne, der er det der, du kan se, der ligner sådan nogle kejler, eller hvad man skal sige. Det giver en fuld boost. Du kan se, jeg har 45 på min boost. Mit boost i meter der nede i bunden. Nu får jeg fyldt op. Det kan du selvfølgelig ikke se, fordi det er ikke min skærm at kigge på. Ja, nu har jeg 12 på min. Se. Ja. 24. 36. Nej, jeg misser den. Er du klar der? Jeg er efter den. Jeg bliver skudt. Det er altså her. Det er full boost. Den her. Jeg holder den i luften. Sådan. Så er det rematch dem. Det er en rimelig lige kamp. Jeg får simpelthen så meget XP, du. Tak for svaret. Det var så lidt, du. Det er grineren, du aldrig har set Rocket League før. Der er en kanal her på Twitch, der bare, den hedder Rocket League, tror jeg bare, hvor de viser pro Rocket League hver weekend. Jeg tror nærmest, det er fredag, lørdag, søndag, de viser. De er edderhakkende gode, dem der spiller. Du kører, Mads. Hva? Du kører. Hvad er det, du sidder her derovre? Jamen, igen min, hvad havde jeg controller ude, sådan her. Vi kan se, hvad er det, der. Jeg er i gang med det er på en anden forstået ting med. Aren't we all? Ej, jeg misser den. Ej! Vi er presset til at score. Jeg vil lige stoppe op. Okay. Ja, det var ikke godt. Jo. Ja, det skal jeg lige nå. Kan du nå? Ja. Den der, ja. Den er lidt dårlig boost.
Du skubber langt. Ja. I got no boost. What? Jeg fik holdt min finger forkert på tasten. Jeg fik lige rullet frem af, som jeg ville. Jeg er lige bag dig. Way off. Fan bag dig igen. Hallo. Det er fair nok. Jeg får mulighed at stjæle. Ej, der er ikke været det fleste nu. Nå, skal jeg tage den der? Ja. Skyder lige over ham der. Ah, oh, sorry. Jeg skød den mod deres armor. Hej. Det er ikke styr på skyen. Nærmål. Nej. Ja. Du må ikke ind. Sådan. Nej, jo. Jo. Bum. Hvad er lavet? Til fansene. Ja. Kys til Bjarne. Jo. Kys til Danmark. Ui! Wow! Det var virkelig flot det der. Det var ret grinerende, at det fik stoppet den. Shit. Det var dumt mig. Men! Jeg burde få den færdig en assist på den der, som jeg. Ja. Vi har den. Vi har den. Er der noget der at slik? Vent. Nej, det skulle jeg da gøre. Ja. Jeg er klar. Nej. Jeg er bare langt op i luften. Ingen chance for den til mig. Der er nogen bedre, man overhovedet behøver. At man behøver at spille Lego Loco. Man kan spille, hvad er Lego Loco? Du kører. Noget med Lego og tog, eller hvad? Ja! Ja! Godt lavet, mand! Det er vigtigt, det er. Jeg er en lille smule heldig, men
Nej, presset dem. Ja, det må sige. Nu kører. Du lavede saksbakke, eller hvad? Ja. Nice. Men den havde bare ikke så meget fart på, så jeg var bange for, at de var reddet. Ja, ja, det var det specielt. Det havde set fedt ud, hvis det lykkes. Ja. Det er lige væk igen. Ja, lige fra min. Jeg har den. En skidekanal, det her. Jeg mister, at vi kører du på dem der? Ja. Eller? Vi kører mål. Hvis folk gerne vil se saksespark, der lykkes, så er det sgu et andet sted, vi skal gå hen. Også det, jeg vil gerne forsøge, du ikke altid gå lige godt. Ja, sådan. Nem sejr. Gammel Lego-spil, hvor man bygger en togbane. Miniland-agtig landskab. 2D, næsten pixler. Har du hørt om det? Det har jeg aldrig prøvet. Ja, men jeg har satan spillet meget Transport Tycoon. Har du spillet Transport Tycoon? Så? Nej, overhovedet ikke faktisk. Det har jeg godt nok brugt meget tid på. I de gode gamle dage. Jeg husker mig og min kammerat Kasper på handelsskolen, da vi skulle skrive vores opgave i IT på højniveau. Ja. Der spillede vi mest Transport Tycoon. Spillede rigtig meget Transport Tycoon. Og drak cola. Vil du have mere cola? Ja, det vil jeg gerne. Der er også noget mere i køleren. Nej. Der er kun dårligt slik tilbage. Jo, jeg kører. Nej, det er det ikke. Ingen, ja. Jeg kører rigtig. Du kører mod. Der er vi heldige. Der er vi ikke så heldige. Du bliver klar, tror jeg. Man har hørt om det. Rollercoaster Tycoon. Kan jeg Rollercoaster Tycoon? Ja. Igen, jeg har spillet mere Theme Park. Tilbage i de gamle DOS-dage. Og Pizza Tycoon. Er der overhovedet nogen i chatten, der kan huske Pizza Tycoon? Ej, den er for høj. Sorry. Følg ikke, når du bliver mere. Hvad er den første konsol, du havde? Jeg har aldrig haft en konsol. Altså, men har du slet ikke haft sådan en Commodore 64 engang eller noget? Nej. Mærkeligt. Jeg har kun haft PC. Hvornår havde du PC første gang? Jeg var ret gammel. Nej, for jeg er dårlig. Jeg har nok været teenager. Gik du så ind på biblioteket og spillede af ungdomsskolen, eller? Nej, så spillede jeg hjemme hos mine venner. Ja. Lego Island, hvor man var pizza. Du har spillet mange Lego-spil. Kør. Ja, kør på den, kør på den, du er lige. Boom. Ja.
for en boost der. Kører du på den der? Nej, det går ud. Ah, lort. Ind over. Kom op. Her. Kom hjem med bag dig. Lidt efter. Der er han. Jeg er bag dig. Oh shit. Jeg er lidt oppe der på en boost. Ja, der er mål. Her. Sådan. Boom. Så nu løb den ene ud, og jeg spiller den. Ripper face. Ja, Lego ikke også sådan Minecraft-agtigt spil på et tidspunkt? Ja. Er Lego ikke det? Jeg synes, at hvad fanden var det? Det var, ja, da jeg var med i den dumme quiz, Valdemars podcast. Nå, der var et eller andet et spørgsmål, hvor jeg gættede rigtigt. Som man jo så ikke skal. Ah, sorry. Den ligger for godt, den der. Det er lige det til. Han misser den. Som en kæmpe stor idiot. Jeg havde ingen til det sted. Shit out of here. Ui! Godt lavet. Lego World, ja. Det var noget med, at de droppede det igen, fordi at i modsætning til Minecraft, så Lego, det er jo sådan et velrenommeret. Ja da! En velrenommeret brand. Og så var der folk, der gik ind og begyndte at lave structures, der lignede peniser og sådan noget. Og så blev de... Så fordi at de er det brand, de har, så kunne de ikke tillade det. Så ja. De blev nødt til at ansætte folk, der skulle moderere, at der ikke skulle være penis ting. Og folk blev bare mere og mere kreative med at lave det. Og så lavede de forskellige bygninger, men som sammen lignede peniser og sådan noget, ikke? Så de var nødt til at have så mange mods, at de sidst måtte lukke det. Det er i hvert fald det, jeg fik at vide. Jeg elsker mennesker. Ja, men det er perfekt. Og jeg elsker at finde et job. Hvad bringer storkapitalen i knæ. Ved penises. Nu skal få det job derhen, hvor du får sådan forskellige billeder. Kan du se penis i det her billede her? Ja. Nej, det kan du ikke. Nej, du får svært jobbet. Det var en penis lige her. Ja. Look at this. This is a penis. Okay, jeg kan se penis her i alt.
Ja. Du ser for mange pinde til at. Ja. Men jeg får en Rorschach-test. Hvis ikke ser penisen. Det er en penis. Det er en penis. Det er en penis. Det er en penis. Ja. Ja. Præcis. We need people with daddy issues. Det er bare, altså det er trolling, som det skal være, ikke? Det er perfekt. Ui, så gode er vi. Den fortjener en dans. Vi så bare vores navn, så skrev de. Det synes jeg virkelig er en fantastisk historie. Så godt, Arkanisi... Hed Arkanisa. Camilla! Godnat, Camilla. Ja, godnat. Tak. Du så med. Nej. Nej. Sorry. Nej, jo. Der er noget. Slider. Get that shit out of here. Oh, how are you on the line? For that. Fanny, we're done. Nej, så er det. Ja. Skubbet. Fordi Screep allerede var taget i Minecraft, så jeg tænkte på det. Okay. Så du spiller noget Minecraft. Det er så fordi der er så mange folk, der har spillet så mange forskellige spil i det her. Altså på den her skille, jeg vores ser. Åh, oh, går den ind? Ej, han når jeg redde. Det går hovedet. Torched. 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 Så jeg kigger lidt på, hvad de gør. Gør målet. DK. Jeg tog 1991 Sour Scene Runner-up, fordi 1990 Sour Scene Runner-up var taget. Ja, jeg kan godt lide også bare, altså den har noget... Jeg kunne rigtig godt lide på starten lige nu. Men den er okay, endnu bedre lige den, på grund af, at det har noget Dr. Disrespect over den. The two times, sådan sådan at den får den samme
Jamen, det var sgu før, jeg havde set Dr. Disrespect, det jeg lavede. Og det, derfor gør det også lidt endnu smukkere, jo. Jeg synes også bare, ordet runner-up, det kan noget. Ja. Altså, der er et eller andet i det der med at blive nummer to, ikke? Ja. Som bare er grineren. Altså, når man stadig praler med det. Ja, på engelsk er det et ord for det, og det er det ikke dansk. Det er bare en plads. Ja. Ja, det er faktisk rigtigt. Der er ikke noget ord for det på dansk. Det er derfor, at dansk er det. Keep going! Sådan. De siger også, det er second runner-up, sådan first runner-up og second runner-up. Ja. You're first og you're last. Så de siger, I tager Baker Knights. Så skal det udtales Screep.dk og ikke bare Screep. Jeg gider ikke sige Screep.dk hver gang. Så er det sagt. Åh! Oh. Hey. Kom ind! Ja! Nej! Jo! Yeah. Oh. Hej! Igen, mand. Er det gået i seng? Yes. Lasse for helvede! Gå i seng, du er en ung mand. Du skal være frisk i morgen nede i Excel-byg. Ja. Jeg vil sige, Screep. Den dag, at der kommer en anden Screep ind i chatten, så skal jeg nok kalde dig Screep.dk. Men indtil da, så er du bare Screep. Hvad for en hund har du egentlig? Lasse. Nå ja. Nu har jeg noget mere at bonde over. Ja, du kan bonde over hunde. Og er det din egen hund, eller din forældres hund? Mastiff. We got a badass over here. Sådan en kamphundagtig noget, ikke? Nå, Masud, skal vi tage den sidste? Ja, jeg tager den lige sidste. We won war. We won war. Jeg bruger Lena som min egen. Så jeg selv, hun er, jeg har to hunde, så jeg bliver nødt til at spørge. Hvad for en køn er det, og hvor gammel er den? Og hvad hedder den? Du skal ikke prøve at parre den nu, Masud. Jeg skal ikke parre den, jeg parrer mig midten. Er det fordi, at hvis nu det var en hanhund, så ville det være gay? Det ville jeg ikke gøre. Skal vi bolle den i røven, eller? Det kommer ikke til at gøre. Du er ikke så meget til analsex. Du er ikke så meget til analsex. Jeg er ikke så meget. Er der ikke andre mennesker i verden, der spiller Rocket League lige nu? Hvordan var det mig, der blev torchet der? Jeg kan vi torche hinanden her? Ui, sejt. Toro! Hej! Den er boosten fra mig. Den må rulles væk igen, det var klart. Hva?
kom sgu nogen. Kom Shakur Shababs. Shabazz. Shabazz. Cirka 7.985 streamer Rocket i udover os. Ja, så mange de streamer det, eller hvad? Så mange de ser med. Ja, de ser det. Ja, det er så mange, der ser det ikke. Det kan ikke være for mange. Så er vi godt på vej deroppe. Ja, 50. Lo. Et dejligt lock der. Ja. Har du den der? Ja, på. Tilbæs. You son of a bitch. Ladies and gentlemen, welcome to my underground lair. Det er nogen, det siger noget i chatten, men sådan lignende. Det er nogen, der ikke lavede en anden ting. Det er sagt, welcome to my underground lair. Hvad betyder det? Det er fordi, at der er nogen, der hoster os. No. Det er Kreime for helvede. Kreime? Kreime for helvede, din dejlige dreng. Hvordan går det med dig? Ui, så er det det mål der. Næsten noget mål. Kommer Kreimes folk ind, og så er vi ved at tabe, ikke så godt? Nej, vi skal nok blive tabe. Hej med jer alle sammen. Fedt, at I kigger forbi til Danmarks absolut bedste Rocket League stream. Verdensklasse spil. I kan se pokalen i baggrunden hos Masud. Wow! Rocket League Champions. Torture. Går jeg hjem til det her? Sådan, jeg går mod. Så tager vi det her seriøst. Kramme ser se en sejr. Ej, du er ikke kommet over. Smid ind over. Ja. Shakur er der. Åh, han får den forbi mig. Jeg har mål. Okay, for jeg rammer natter. Ja, han får den forbi mål. Jeg går mål nu. Jeg er mål. Okay. Jeg ser lige, hvad ham der gør, og så... Spicy. Satan. Han kom højt. Shakur. Jeg har stadig 2 minutter til at få det mål. Hold kæft. Hej, son of a bitch. Og beklager, at jeg ikke lige er vendt tilbage med vores udstyrssnak. Men det kunne være sindssygt hyggeligt, hvis du kom ind forbi på et tidspunkt. Så kan vi snakke om udstyr, og så kan mig og Masud jo være fanboy over dig samtidig. Det ved jeg, du elsker. Hvor bor det inde? Hvor bor han inde? Nej, men han bor nede i Solrød. Ah! Er det et sted på Sjælland?
tror, det er på Sjælland, er det ikke? Er det nede ved Køge? Det var lidt dårligt af mig, det der, sorry. Du havde lige lidt trådt med at snakke. Jeg ramte noget i dag. Nej, ja, det er svært. Det fik. Ja. Jeg har ramt siden af, men engang nu rammer jeg alligevel. Så vil jeg lave et træk-træk der. Oj, du har den. Så den takling der. Så du den. Så den frække takling! Goddammit! Prøv at se! Boom! Skal jeg lige please practice, guys. Sådan der. Så er vi klar. Vi er tilbage her. 2-2. Du er aggressiv, jeg går målet. Kan du gå i bolden, jeg har herinde? Nej, jeg prøver at vende det. Jeg har den. Godt reddet. Han kommer desværre i den der før mig. Ja, jeg går over, Ja. Nej. Jeg kan ikke den. Har du målet? Ja, jeg prøver. Jeg kommer ind bag dig, altså. Godt, 15 sekunder. Sidste angreb, næste angreb, vi har måske en mulighed igen. Ej, den ville jeg gerne have haft den der. Wow. Fuck, det er vildt. Kom så! Ej, satans. Okay, overtime. De holder den i live. Ja, jeg kan se det. Det gør det godt. Det er ikke så uæftende. Der er den der, ja, det kører. Jeg skal først booste først. Jeg har den. Ah. NÅ! Ush, han fik den over mig, man. Okay. Det er halvvejs. Sådan! Ej. Vi skal tilbage, vi har ikke noget kontrol. Der er en jakke her imod også. Jeg er bag dig imod, du kan bare købe. Hang boost. Så kan du sende boost nu. Jeg får en lige ud i hjørnet, det er der ikke. Kan du køre på den? Ja. Nice. Jeg har... Nej, han får den før mig. Vi har... Du har den, du har. Har du den? Ja. Good. Det er spændende kamp, det her. Ja. Jeg kan ikke være i mig selv. Jeg kan ikke være i mig selv. Jeg vil vinde den her. Kommer til dig. Godt lavet. Kom ind over. Ja. Sådan. Jeg skal tilbage, Jeg holder pres på at holde presset herovre. Ja. Jeg har en boost. Ja, jeg kommer ja. Med. Ja, sådan er det. Jeg har mig. Det gør jeg for boostet først. Altså. Oh, den kommer lidt højt. Shit. Det gik. Godt. Satans! Det kan vi ikke så på. Det er noget lort. Nej! Det var lag. 100% lag. Men vi er stadigvæk the champions. Men Rocket League turnering, Zulu Comedy Festival. Vi skulle sådan set til at stoppe nu. All time champions. Men i morgen spiller mig og Anders Fjeldsted Company of Heroes. Nå. Har du spillet Company of Heroes før egentlig? Nej, er det skydespil eller hvad? Nej, det er strategispil. Nej. Det har jeg ikke. Spændende, hvad går det ud på? Det går ud på, at du har en base, du laver nogle enheder og placerer frem. Sådan 2. verdenskrig. Du ved, så kan du tage en machine gun enhed stille, så den ligesom kan flanke nogle steder og sådan noget. Og du
ud og sætte nogle crossfires op og sådan noget. Så handler det om at rykke frem og tage nogle positioner på kortet. Jeg er ret sikker på, at du godt vil kunne lide det. Ja, jeg kan allerede godt lide det nu. Ja, ja. Hvor mange kan man spille med? Sådan en gammel veteran som dig. Jeg kan ikke spille med, i morgen. Jeg skal ind og se lige på suge. Nå. Men ja, vi gør det. Kan også gøre det en anden dag. Ja, det kunne være vigtigt. Og hvad skulle vi spille næste gang? Vi spiller onsdag. Ja, Factorio eller... Factorio eller Spy Party. Spy Party. Ja. Og onsdag, der Mads Holm spiller videre i Walking Dead, som jo desværre er blevet, den serie er blevet lagt i graven her i dag. Oh, endelig, kører vi igen, jeg fandt mig også på tide, at den bliver lukket. Kører vi med dem? Ja, okay. Den genstarter sig. Det er dig, der kører. Han misser den. Ja, så. Men Telltale er jo gået konkurs eller sådan eller andet. Den serien bliver simpelthen ikke lavet færdig. Spilserien. Nå. No. Men Mads er i gang med at streame. Eller han gik i gang med at streame. Har du den der? Ja, prøv at. Jeg misser den fuldstændig, sorry. Nej, jeg kan holde. Nej, det er nul. Jeg har den der. Jeg misser det der skud. Det var fucking dårligt. Men ja, han har spillet første afsnit af serien på et uge siden. Og så kommer anden afsnit her. Hey, tak for det! På onsdag. Og hvis I ikke så første afsnit, så ligger det på vores YouTube-kanal, der kan I se. Til det. Han er så skidegod til at streame. Så det skal I gøre. Oh. Jeg sender skide tår. Var det dig, der blev tortured? Ja. Yeah. Ja, sports. Ja, det var noget kubag, det der. Men ja. Så kig forbi. Fordi det her, det bliver det sidste, vi spiller. Kom så. Grimme skriver det. MP er alligevel også travlt. Det kunne også være, men det kunne bare være så hyggeligt. Goal! Sådan! Boom! Boom! Så vinder det her, så laver jeg alle Fortnite-dansene. Hvor mange Fortnite-danser er? Jeg har ingen idé, og jeg kan nulle af dem. Børn laver det rigtig mange gange. Børn laver det hele tiden. Børn laver det hele tiden. På den måde ved du har en kommerciel succes. Laver folk dansende i dit spil, i dit skydespil? Det er bare fedt at få sådan en ny mobbemetode. Hvis børn ikke har hånden hinanden. Jeg ved godt, hvad der er. Ah, ja, jeg må gå. Det var næsten 1 mod 1. Nej. Ja. Nu skulle han ret meget videre blive. Ja. Har du den der? Måske. Ja, den havde jeg. Jeg har den der. Pas på dem. Ja, ja. Tusind tak for host-kring. Det var godt, at du havde søgt af. Han er sådan en sød dreng. Ja, men han er rigtig godt. Dejlig stor dreng. Jeg er ked af, at jeg ikke så dig. Det er ikke kompensering til at møde dig. I den krammer. Du ligner en krammer. Jamen, han er en krammer. Han er en mand, der krammer første gang. En kram på første date. Slutty, men er der ikke? En hugslut. Ah, lort af mig. Lort af mig er lavt det. Der tænkte jeg, så jeg tænkte for meget på at blive krammet og krænket. Og du kører. Det er helt varm indeni. Ja. Ja. Jeg kunne dykke på det. Må jeg lige over mig.
denied. Access denied. Er der en access denied class? Altså i Fortnite, det er der bare helt taget. Måske i Fortnite. Jeg ved det ikke. Det er så meget værd. Jeg ved. Det bliver god. Resten af kampen. Ho! Den er for høj, den der. Det kommer til højt. Nej, det er mig, der er ikke på spil. Ja. Hvad? Holder presset. Og torcher den ene. Kan jeg smide ind over? Det kan jeg godt. Nå, var det tæt på. Sådan. Ja. Mål. Jeg skal lige lade afstand. Åh, der er ingen, der køber. Åh, han nåede det før mig. Shit, Shabazz! Shabazz! Breaking my balls, Shabazz. Kan man smadre de andre biler? Det kan man. Hvis man er oppe og... og køre supersonic speed, der hvor man kan se, der er sådan nogle lynspor efter bilen, eller hvad man skal sige. Det kan over, men... Der er sådan nogle bus der. Der er de sekunder. Oh, fuck! Me! Kom så! Simon! Det er dig! It's all you, man! Ja, den lå lidt dårligt til mig. No! Vi plejer faktisk at være rigtig meget bedre at kræve med seere. Ja. Ja, vi vinder næsten altid. Sådan noget. I kan se det på pokalen. Pokalen, vi har vundet pokalen. Vi slog Danmarks bedste. Anders Stjernholm og Simon Talbot i finalen. Episk, episk kamp. Live på TV2 Zulu Facebook. Yeah. Hvor blev streamet hen? Blev streamet på Twitch eller? Den blev både streamet på live på Zulus Facebook og så på Pixel TV's Twitch også. Fordi Benze og Lefebvre jo var kommentatorer på det. Ja. Vi gør det igen næste år til Comedy Festival. Ja. Så skal vi forsvare vores titel. Det skal vi. Og vi skal have nogle... en god intro. Ja, det skal vi lige arbejde på. Mm. Jeg synes, vi har en god idé. Ja. Allerede. Du kan godt huske, hvad det var, vi snakker. Ja. Den glemmer man ikke. Nej. Det skal vi helt klart arbejde på. Det er det helt rigtigt at gøre. Jeg forestiller mig også en video. I starten, hvor man hvor der kommer sådan en introduktionsvideo også, og hvor man så møder. Ja, på den måde der. Ja. Ja, og så kommer ind. Ja, nu kan vi er meget hemmelighedsfulde omkring det. Så må I følge med. Men giv os et follow og følg med og sådan noget. Det kunne være super grinerende at se igen, hvis du streamer i morgen aften og onsdag aften også i den her uge. Og måske, nu hopper jeg altså lige logger ind, jeg gider ikke. Måske senere på ugen, hvis vi to lige finder på at streame hjemmefra. Ja. Kunne det jo være. Jeg kan ikke forlade det her. Det er mærkeligt. Men hvem skal vi hoste? Hvem skal vi hoste af søde danske streamers? Er der nogle af vores venner fra... Claus Agergaard Sleng, der er på. Det er Anders Stjernholm, han bliver fra Alternativet. Han har også lavet Høvdingbold. Og han var en af de to dårlige værter i Bingo Bango. Hans primære claim to fame, det er Høvdingbold, ikke? Det er vel det folk, de fleste kender ham fra. Ja, det er det. Ja. Okay, hvem skal vi... Har I nogle idéer til, hvem vi skal hoste?
løbningen. Vi hoster. Kommer der nogen forslag i chatten, Masud? Nej, det er ikke noget. Nul forslag. Chatten, det seneste jeg blev skrevet, der hørt først om spillet. Det er med komikerne sætter op for alternativet, besøgte Strollspejls YouTube channel. Ja. Så der er ikke så mange af dem, jeg kender, dem der er på lige nu. Jeg tror rent faktisk, han kommer ind i Folketinget næste gang. Det håber jeg i hvert fald, han gør. StabCS, ham tror jeg faktisk, at han har hostet os tidligere. Så nu får han den sgu lige tilbage. Så det bliver kraftedet med det. Okay. Så tusind tak fordi at I gad at kigge med, og som sagt, vi spiller mig og Anders Fjeldsted spiller Company of Heroes i morgen, og på onsdag spiller Mads Holm videre i sin Walking Dead serie, og I kan se det første afsnit af hans serie der på vores YouTube kanal. Så vi ses, og så kan I kraftedme tage og hygge jer. Har du styret det hele? Du er ude af... Ja. Du bare tryk end stream. Nå, det har det ikke godt. Det skal vi. Men den er gået videre, så vi hoster.